Velkommen til det første afsnit i 2021, som forhåbentlig bliver et meget dårligere år end 2020. Jeg er faktisk tilbage fra corona. Jeg var ude to uger. Det var noget af det hårdeste, jeg nogensinde har Men det er også klart, når du aldrig er syg. Jeg er aldrig syg. Jeg kan ikke huske sidst, jeg har været syg, jo, det var så corona to uger, og så havde jeg så en halvanden uge efter det, hvor jeg også var knækket, og jeg føler faktisk, det er faktisk nu nu, for to uger siden, jeg ægte er tilbage til mig selv, kondimæssigt, psykisk, fysisk, det hele. Øhm, og øh, derfor har der været lidt stille på podcasten, øh, men nu er vi tilbage med et brag. Vi har øh, den 26-årige øh, Mads Bonelle, MMA-fighter, øh, The Who's Gangster, hørte <laughs> jeg en kommentator sige. <laughs> det var ret sjovt. Øh, øh, hvad hedder det? Og du, øh, du laver også podcast, lidt for sjov, med din ven øh, Mathias Krav Ind på Potten. Ja, Ind på Potten, ja. ja øh, <laughs> jamen, jeg plejer jo altid sådan lidt at fortælle øh, om, hvordan jeg første gang mødte den person, eller så den person, eller hørte om den person, jeg interviewer. Øh, men først og fremmest, øh, velkommen. Tak skal du have. Det glemte jeg lige at sige. Øh, jeg sidder derhjemme, øh, faktisk hos min mor, øh, var jeg på det tidspunkt, øh, og så siger min bror så, prøv lige at høre ham, at kommenterer den her wow. kamp <laughs> og så er jeg sådan, hvad? Bro, prøv lige at komme og høre ham, her. Så siger, vi snakker om? Det er ikke en normal kommentator, det her. Så siger jeg, Hvor? så lytter jeg så sådan, oh, han er sej, ham der. Han er fucking nice, han er bare sig selv. Man kan høre, at han er bare straight up. Fordi jeg har selv kommenteret Champions League i fodbold og alle mulige ting og var på Vireplay, hvor folk har været sådan lidt, jo, det er det sygeste. Vi har aldrig hørt nogen kommentere sådan der for du kommenterede som dig selv. Mm og du får hus om. Mm -hmm. så hvorfor skulle du prøve at spille et eller andet flinke pæs stemme? Du ved? Så, og jeg var bare sådan der, det der, det er det, der mangler i kommentering i mange sprog, der er nogen, der har sig selv. Du ved, i stedet for at lave den der kommentatorstemme og sådan noget. Mm. Så det var sådan første gang, jeg sådan rigtig hørte om dig. Og der ved jeg bare, at i Danmark, der har der siddet rigtig mange ting. Ej, hvad er det for noget forfærdeligt pis, vi hører på lige nu? Fordi at man er altid vant til det normale. Så du hører en, der kommenterer sådan der, så er du sådan lidt, ej, fjern det der. Men det var sådan første gang, jeg sådan rigtig hørte om det, så var jeg sådan, hmm, dejlig indtryk, en person, der er sig selv. Og så har jeg fulgt lidt med fra sidelinjen, bare sådan, du var på kampe på UFC, hvad hedder det, ude på TV3 Sport, og set lidt af din dokumentar, uh, hvad hedder det, det generelt er dårligt til at se serier og film, så det skal du ikke tage personligt. <laughs> Nej, det var <laughs> sådan, det var, det var sådan jeg, jeg tror, jeg har set to afsnit af det, andet, og sådan noget, det var ret nice. Um, og fulgt med på Instagram, og så er jeg bare sådan lidt, ham her vil jeg gerne have ind på et tidspunkt, fordi at jeg synes, du virker meget oprigtig i en verden, hvor at der er så meget fake så derfor har vi dig ind, og du glæder mig rigtig meget til at lære dig mere at kende, fordi der er ikke særlig meget at finde om det på internettet, Nå, no. Sygt nok. Jeg synes, jeg synes der er i... for meget. Nå, no, okay. I min research, ja, ja. Så synes jeg, at der var sådan ret svært at finde sådan ret mange ting. Ja, okay. Øh, men det viser jo også, at, du, at de normale mennesker, dem som er cool og sådan noget, de vil helst ikke have, der ligger alt muligt derude, for de bare vil chill og være sig selv. Mm -hmm. Så det er en ære for mig at have dig ind, fordi det bliver jo en lang Tak, fordi I vil have mig. 100%. 100%. <laughs> um, skal vi bare starte hårdt ud med at sige, at uh, McGregor er lige tabt. Ja, dejligt. Bare lidt for sjov, ikke? Total hater Jamen, jeg også hater ham. Nå, sygt nok. Fordi jeg synes, han snakker for meget og viser for lidt. Ja, jeg synes, han har vist okay meget, ja. men på det, det han har vist, det har været lidt på et weak grundlag, på en måde, og så på en måde ikke. Fordi han har selvfølgelig slået nogle, nogle gode fighters og sådan noget, mm -hmm. men jeg føler bare, den måde, de bygger ham lidt op på, så gav de ham bare stilmæssigt nogen, der bare passer perfekt til ham, så han bare kunne gå ind og smoke dem, ikke? Mm. Og så møder han så en god bryder af Khabib, hvor han selv bliver smasket. Og Nate Diaz, han er jo han er ikke engang, han er god, men han er ikke oppe i sådan den den del af, af den division, hvor de kæmpede, mm. og han bankede med McGregor og den anden kamp. Det var en mega lige kamp, mm. øhm, men ja, det var dejligt at se Dustin også for hævn. fordi han er sådan en rigtig ydmyg, humble, hårdarbejdende familiefar hvor McGregor første gang, de mødte ham, der ydmygede han ham bare totalt, også efter kampen. Så du var og dust, at Dustin han lige fik, fik den tilbage der, ikke? Helt klart. Ja. Øhm, jeg kan godt lide folk, der snakker meget, men det skal backes op. Det har han også gjort lidt, synes jeg. Ja, gangen. men ikke når han så taber til, du ved, han bliver dræbt af Khabib, og så bliver han dræbt af, du ved, så sådan, hvad så skal han dræbe tredje gang også? Du ved, hvis du snakker så meget, så skulle du være det shit. Altså, Slatan snakker meget, han er det shit. For der mener Men sådan der det er også, der er også forskel øh, ved at sige på fodbold og MMA, fordi ja. at Slatern, han har en kamp nu. Ja. Han spiller helvede til, men han har en kamp igen på lørdag. Ja. Så det, det er hurtigt at vente om. konne ja. har en kamp nu. Måske har han ikke en kamp i et halvt til et helt år Okay. efter det, og folk husker dig kun for det, du lige har okay. lavet. Og det er jo lige meget, altså nærmest om det er sport, radio, yeah. whatever. Folk husker dig for det, du lige har lavet. Det er så det tager længere tid for en fighter, så det er lidt uh, forskellen på det, ikke? Ja. Men vi, vi sidder her to uh, kritikere med Greg, og det kan jeg godt lide. Der, <laughs> der er lidt for mange, der elsker ham, ikke? Mm. Du, jeg fucker med Khabib, fordi at han er bare sådan en, han virker meget som sådan en mand af sit ord, og han er bare en af de vildeste fighter, jeg nogensinde har set. Og kan det passe det her, men du har jo sådan en rimelig god fået ind i hans camp, jo, jo. Vi har øh, samme kan manager. Passe, at når han lægger sig ovenpå dig, så vejer han 150 kilo, altså sådan, men han vejer egentlig hvor meget? Altså, jeg har aldrig prøvet at rulle med ham, Nej. så det ved jeg ikke, men altså, ud fra hans kampe at se, der må, det jo, altså, der må man tro på, at han føles rigtig, rigtig tung, når han Hvordan er kan på? man føle så meget tungere, selvom man vejer det, man vejer? Det hele handler om, hvis du tager, når du tager en mand ned, hvor du placerer din vægt på mandens krop, og hvordan du, øh, hvordan du øh, Ja, hvordan du placerer vægten, og hvordan du ligesom prøver at drive ham, hvor al hans vægt kommer ned på et punkt, og du har også din vægt ned på det punkt. Mm. Så han bliver nærmest nødt til. Ja, han kan kun forsvare det, det ene punkt, hvor det er, at han, øh, hvor han øh, er ved at blive taget ned. Og så kan du bare slå ham i skaden. Men man kan bruger. også gøre sig selv mere tung, kan man ikke? Jo, men det er det der med at placere din mm. vægt det rigtige sted på kroppen. I stedet for at ligge, Folk tror, at hvis du ligger lige ovenpå sådan her, mm. så er du tung. Mm. Overhovedet ikke. Du skal nærmest... Hvis, hvis, hvis det her det er en mand, der ligger ned flat på ryggen, så skal du nærmest placere dig sådan lidt her, så du driver lidt ind i ham, okay. så du står op på tæerne. Folk... Fatter den nok ikke, når jeg ja, viser ja, det på kamera, men ja, så du nærmest driver din vægt ind i ham, så føles du måske lige 20-30 kilo tungere. Okay, det skal jeg lige huske til at næste gang, at vi wrestler med fætterne på Nørrebro. Oh, ja, ja var, jeg, jeg eller, skal øh, du kan bare komme og få en få tre tre Ja, jeg skal lige få en. Du kan lige få nogle <laughs> øh, nogle tricks. <laughs> 100%. procent. <laughs> ja. men det er dejligt lige at starte med noget relevant, der lige har været sådan når det har været en stor fight i en tid, hvor der ikke rigtig er så mange fights og alt det her. Hvad mm. hedder det? Hurtigt of the top, sådan uh, Dean Goats, du ved, uh, i UFC. Jeg kan nok sige, St. Pierre. Ja. Fordi at, ja, han har tabt og sådan noget. Kan så, du se, jeg har skrevet her? Hvad har du skrevet? GSP. Ja, præcis. George Pierre. Øh, fordi han bare, du ved ikke, om han vil stå med dig, om han vil tage dig ned. Han kan gøre det hele, mm. og ja, han har tabt, men han er også kommet tilbage fra de nederlag, og han har faktisk slået alle, han har mødt. Mm. Øh, han er nok en af dem. Hvad fan. Selvom han er blevet taget for krudt, så tror jeg ikke, man kan lade undgå John Jones. Fordi krudt, det giver dig ikke skills. Nej. Ikke min, min bror så... sagde det til mig i ja, går, ikke? Ja. så var jeg sådan, jeg kan ikke fuck med de, de der snyder. Ja, jeg, jeg, altså, jeg giver dig ret, det er ja. fucked op, han snyder og sådan noget ja. der. Men krudt, det lærer dig ikke at slå dit jab rigtigt ja. eller undvige, at... han er jo mega kreativ, eller det var han mm. faktisk i tiden, ikke? og det, det kan du ikke lære ved at teste ud. Så okay. han har også et hoved for kampsport, ja. øh, og så må det nok være Khabib, ja. han må nok være deroppe af. Ellers, jeg kan ikke, det kan være, at der er en eller anden, der popper op senere ja. i mit hoved, men, men de tre, det er nok lige dem. Men jeg øh... tror også, det er nogle gange er svært for folk at putte Khabib der på grund af stilen. Ikke? Altså, det var, jeg, jeg kalder jo Khabib uh, øh, Atletico Madrid, bare øh, <laughs> hvis, hvis de havde vundet to Champions League-finaler ja, ja. mod Real. Ja. Så det, og hvis de havde gjort det, så havde folk stadig svært ved at sige, at Atletico er de vildeste. Ja, ja. Fordi stilen er, som den er. Ja. Jeg tror, det er lidt det, det handler om. Ja, men det er sjovt, fordi George St. Pierre, han gjorde også meget af det der i, i største delen af sin karriere. Yeah. Jeg vil næsten sige, at George St. Pierre i største delen af sin karriere var mere kedelig, okay. end folk synes, Khabib var. Ja, men så alligevel, så er han også vildt stående. Altså sådan... Khabib, han er sådan en... George St. Pierre, han er mere sådan, han holder dig lidt, så får du dum, så ja. får du lige en, og holder dig lidt, bam, så får du en til, hvor Khabib, han får dig ned, ja. og så begynder han bare som en tornado og hamre over dig det er lidt forskellen på, på deres stil, ikke? Men jeg har været en rigtig stor boksefan, da jeg var yngre. Min far, han har været den vildeste boksefan. Mm -hmm. Altså, vildeste. Fedt. Altid lært mig om alle bokserne og sidde og se det sammen med mig. Min far sagde til mig sådan, der er tre ting, du skal... Da jeg var 13 år, så sagde han, der er tre ting. Du skal ikke tage stoffer, det var jeg meget god til. Mm -hmm. Ikke at gøre. Mm -hmm. Du skal bruge kondom. <laughs> Det var ikke så god til. Det <laughs> Og så sagde han, du skal begynde til boksning. fordi du skal kunne forsvare dig selv. Du kommer til at blive ældre og voksen, og i den her verden, vi lever i, så skal du kunne forsvare dig selv. Der kommer nogle situationer, du kan kunne forsvare din familie, du skal svare dig selv. Og det er ikke, for du skulle høre ikke nok folk og sådan noget, men du ved, du ved, det er meget godt at kunne forsvare sig selv. Mm. Eh? Den der, den starter jeg til gengæld aldrig til. Jeg er måske ikke så god en endebokser. Jeg er måske lidt aggressiv, hvis det endelig gælder. Ej, og sådan noget. det, du ved, det er Balkanblod, men øh, jeg skulle ikke så god til at slås. så. Men det er det der med, at øh, har altid fulgt meget med. Jeg var stor fan af. Øh, går lidt i det tekniske aspekt af det. Og så øh, begyndte det at blive kedeligt, synes jeg. Uh, og der er UFC sådan, wow. Jeg kan godt lide UFC, fordi at, jeg kan godt lide det her med, at det er de her forskellige stilarter, der møder hinanden. Man ved mm. kraftigt meget aldrig, hvem der vinder. Altså, du, ved, du kan have en wrestler du kan have en jiu-jitsu, du kan have en dit, du kan have det. Og så møder de hinanden, og så er du sådan at jo, det her det er nice, for det er forskellige atleter, topatleter, der træner. Måske et halvt år eller et eller andet til en fucking kamp. En mm. kamp. Sådan var det måske, sådan for 10 år siden, ja. var der måske meget sådan, en bryder, der møder ja. en bokser, og sådan noget, ikke? Men folk har stadig deres stil. Folk har stadig deres stil, men du kan ikke bare komme ind i dag, og ja. kun kunne det en, som nej, bliver savet over. Fordi ja. at alle kan, nogenlunde, det hele i dag. Men folk har stadig i forskellige stil, Det er rigtigt. Det... boxing, du har også forskellige stil, men du bokser. Altså, mm. Ja, jeg hørte Tyson også sige, på et tidspunkt, at sådan, i MMA, så, der er mange måder at vinde på. Du kan stå og holde en op på bordet og slå om du kan tage ham ned og så med mm. ham, eller slå om du kan udbokse ham, du kan sparke, du kan gøre mange ting på i boxing, så ved du ligesom inden for den første, det halvandet minut, når kan han er en bedre bokser mm. end mig, jeg bliver smasket de næste 12 omgange, mm. Jeg det synes jeg var meget griner, for det har ja. egentlig ret i. Han har også en sindssygt nice podcast. Ja, hotboxing, at den er fed. Den er rigtig fed. Han er sjov. Men øh, jeg har hørt dig sige, øh, udtale, jeg ved ikke, om det er helt rigtigt, at boksning er blevet meget... Det, øh, hvad fanden var det, du skrev? Øh, boksning er en af de få sport, der er blevet dårligere med tiden. Ja, det synes jeg. Hvorfor? Fordi at... Øh, Bokserne er ikke lige så aktive, som de var tilbage i 40'erne, 50'erne og 60'erne. Men det har nok også noget at gøre med, at der er mange flere penge i, i boksning. Så de skal lige marinere kampene lidt mere, end de laver dem. Men øh, handskerne er også blevet meget større, så de kan bare det, det gør, at de ikke behøver at være lige så kreative. De kan bare stå og mm. i dobbeltparader, og lade folk brage på dem. Og kramme. Ja, og kramme. Uh, hvad hedder det nu? Så de, de, de behøver ikke have en lige så aktiv, uh, altså lige så aktiv parader. Hvor før i tiden, det du ser Mayweather gøre, det der shoulder rolling, mm. altså, det var normalt dengang i 40'erne, 50'erne, altså længere tid tilbage, for fordi handskerne var meget mindre. Øhm, men han er bare blevet kendt for at gøre det i den her tid. Mm. For der har ikke været lige så mange medier og sådan noget. Så i dag, så synes jeg, at boxing det er blevet meget sådan en jab and grab. Du pop ind og Pop ind og Dem, og så det der med infighting, når de står du er panden til panden, helt tæt på hinanden og bare fyrer body shots og sådan noget. Mm. Det er en lost art, fordi lige så snart de kommer tæt på i dag, op ind og hold. det synes jeg er totalt fæsen. Det synes jeg bare slet ikke, det var, da jeg var yngre. Jeg synes virkelig også dengang, jeg synes folk var dygtigere. Ja. Yeah. Når jeg så det, Teknisk var de meget dygtige. Jeg synes ikke, Anthony Joshua er en god bokser. Mm, det, selvfølgelig er han god, ellers ville han ikke være, hvor han er. Men jeg tænker nej. ikke sådan, wow, hvor er du vild. Det er du, med, mit, min yndlingsbokser, det, er, hvad hedder det, det er Roy Jones Jr. Jo, <laughs> ja. man fucker slås uden Han havde armene ned. Ja. Altså, hvor dygtig skulle du være for faktisk ikke at tage armene op? Altså, du selvfølgelig gør det også på grund af lidt show og sådan noget, men hmm. wow, altså. Du var det er sådan nogle der typer, jeg så op til, Oscar Dellehøjer, yeah. du var de der bokser, du ved, som bare, altså teknisk, og nu når jeg sidder og ser boksning, det er sådan lidt, pff, som du siger, bare en kram, og derfor tror jeg, at der er rigtig mange, som har kunnet lide boksning med, gamle jeg bare at gå over til UFC, fordi det er bare straight on, let's go, men der er ikke det der kramme shit, du ved, øh, det er der jo, det sådan. Er det, man man er... Det, men så kunne du få en, men, ja, så, ja. men jeg tror også, det har meget at gøre med, for eksempel, det der med Mayweather og Pacquiao, det de skulle møde hinanden, ikke, ja. Det tog dem fem, seks år at lave den der kamp, hvor i MMA så er det sådan, okay, ham her har slået de her, de her, ham her har slået de her, de her, det her, det giver mening, at de her to mødes. Ja. Bum, færdig. vi laver det, den kamp. Uh... Og så går der ikke fem, fem år, og de er begge to uh, halvpensionerede og gangstativ og alt muligt, yeah. før de møder hinanden. Det er bare, okay, nu giver det mening, lav mm -hmm. den. Så jeg tror også, det, det har meget med det at gøre. Men det ikke? har også været en lang, stor proces for Dana White at få UFC så populært det er jo noget der har været der i mange år. Jamen, jamen bare... Altså det glemmer folk lidt synes jeg. Du ved, at det her, de har de virkelig gjort meget ud af at lave et sindssygt godt produkt. Men det er, ikke, det er jo ikke UFC kun. Det er jo bare det er bare MMA generelt, mm -hmm. som du ved nu er der også. Jeg ved ikke om du kender ONEFC. Det er det største i Asien. Nej, jeg kender det gælder kun det der andet der, det der du også fejrer i. Ja, ja, præcis. Der er ONE fc der er Bellator, der er UFC, der er, hvad hedder det nu, PFL. Der er rigtig mange store organisationer øh, ombudet nu, hvor mm. før i tiden var det kun Pride, og det var i Japan. Mm. Det var der ikke nogen, der vidste, hvad det var før. Og det var <laughs> det i boksering, ikke? Eller det var det eller? Jo, det i boksering, ja. men det gør de næsten altid i Japan. Der kæmper de altid i ring. Okay. Og reglerne er også lidt anderledes. Okay. Øhm, men øh, ja, der har været mange. Nu er der mange organisationer om ombudet, mm. som er store på sociale medier og har tv-aftaler og sådan noget, hvor dengang. Der kunne du ikke, altså. Der er jo bare der var ikke nogen, der kunne se det i Europa nærmest. Ja, mm, yeah, ja. Yeah. <laughs> det, det, okay, yeah, okay. Så det er blevet, det blevet meget mere globalt også, blevet, blevet yeah. også. Sporten er bare meget mere mm. globalt. Der er mange flere, der træner det og tænker, at de vil gå den vej, ikke? Mm, det Hvorfor det kunne jeg forestille mig, hvis du havde sagt, at jeg vil gerne leve i MMA, så er du helt væk, men ja. det, det, kommer ikke til at ske. Ja, helt klart. Ja. ja men jeg synes også, det er en god måde, du... Jeg synes, der er for mange uh, tosser derude, chokaler, du, der bare laver kaos, De skal bare ned i, ved det, ned og træne noget MMA, eller noget box, eller, noget lige komme ud med at Ja, ja, ja 100 Altså, jeg har jo en ven, altså, jeg, jeg mener jo ærligt snakke, jeg mener jo ærligt snakke, altså, at alle mennesker har en eller anden talent. Men de finder først ud af det, hvis de tør gå ud af deres komfortzone og prøve. Så kan det godt være, at de ikke... Nogle af mine venner har sjove, sig har sagt, at de går op på en scene og prøver at lave stand-up. Bare prøv, mm. i stedet for at sidde der og være på pisten eller et eller andet. Mm. En af mine venner han hakker folk, hver gang han er ude i byen, når han bliver stiv. Så han har aldrig gået til, når man er rimelig god til at hakke folk. Du ved, mm. siger, du er en idiot, du er en bums. Fordi når han er kommet op og slås med nogen i byen eller et eller andet, du ved, jeg gider ikke at være venner med ham. Jeg synes, det er det værste shit. Så siger jeg til ham, jo, i stedet for at hakke, så gå ind, være, gå ind og begynd til det der pis. Du har måske talent for det, du ved. Altså, hvordan skulle du være hak folk, som går til alt muligt, men du går jo til ingenting. Altså, forstår du, hvad jeg mener? Ja, men... Så er jeg sådan lidt... Jeg synes, jeg synes, jeg synes at, at folk, du ved, burde begynde til det. Du jeg synes, det er en god ting, sådan der. Ja, jeg tror, det vil hjælpe meget, yeah. hvis folk dyrkede det der for at forbygge øh, yeah. altså mere at kunne styre sig selv og sådan noget der. Men som regel, sådan en gut, som du beskriver der, de plejer ikke at holde mere end to dage, fordi så kan deres ego ikke tage det mere. Nej, det er det, jeg godt kan forestille mig. Tror det ikke også, så er der det er derfor? En, så er der en pige på 50 kilo, der kører med ham ja. og kører ham fuldstændig over, ja. og så gider de ikke mere. Ja, men tror det ikke også, det er derfor, at, at de ikke tør overhovedet bare at tage dig over det tror jeg altså, ikke forstår du, hvor jeg vil hen? Altså, bare at gå over er svært. Som du siger, de holder måske to dage, men bare gå over er svært. Mm. Altså jo. gå over og expose sig selv for potentielt at få en ordentlig omgang. Ja, det ved jeg ikke. Det nye ting er ofte svært, jo. så er det ja. lige meget, altså hvad er det er, om det er fodbold, eller whatever, om det er kampsport, eller jeg tror bare, det er måske bare en generelt ting. Altså. Ja. Bare nye ting ting, svært. Præcis. Ja. Men jeg tror bare, det er vigtigt at hoppe ud og prøve det. Som du siger. Det er altid vigtigt at komme ud af sin comfort zone. Ja. Hvis, man ikke, hvis man bare går i sin øh, egen baggård hele tiden, så sker der ikke noget nyt, du ved. Man bliver nødt til at rejse lidt, se noget nyt, få nogle nye indtryk, whatever. Ellers så bliver så man bare og bliver dum i skaden, jo. Ja, hun Hvad hedder det? Det er faktisk tid til, at vi skal spille det første nummer. Og inden vi gør det, så, så, så noget jeg lige skulle lige fortælle dig, at, at Goat for mig er Andersen Silver. Ja, det, det, den er ikke god. Det, der er jeg overhovedet ikke enig. I. Er det rigtigt? Ja, fordi at, da han var på toppen, ikke? der var hans division, var pænt skød. Okay. For, altså, det var ikke så gode, dem han kæmpede mod. Plus han er blevet taget for krudt. Plus han har ikke kunne finde ud af at sige stop, når han skulle sige stop. Så han rigtigt. har fået totalt mange på, på altså, måde ja, de sidste, det ja, sidste par ja. år, ikke? Så Men den, for mig er det mere teknikken og alt det der. Det var hele pakken. Du kan godt se, hvor jeg vil hen. Boxning, der har jeg Roy Jones Jr. det er de, jo de samme. Nej, nej, men det er bare det der med at jeg kan godt lide at se nogen der er sindssygt dygtige teknisk. Men det er det jeg mener. Ja. Der er Anderson og Roy Jones lidt de samme de ja. spektakulære. Nå de er de laver sammen. noget vildt okay, okay, ja. Jeg Tror du sagde, at de ikke var de samme? Nej, de nej, er, ja, de, ja, samme. Ja. De, er lidt de samme. De er lidt det samme som laver spektakulære Show, ting. Jo. Står med hænderne ned, ja. Ja. Bam, slår ja. dem i gulvet. Ikke? Så der, er, der, det kan jeg godt følge dig. Ja, det er underholdende. Men, øh, ja, præcis. Det er men, også en stor del af, af hvad så, Hvad så hvis jeg siger til dig, at den næste sang jeg spiller, den første sang i podcasten, det er en bokser der har lavet den? Kan så du gæmper, det er? Selvfølgelig er det Roy Jones. Ja, tak. Det værste lort. <laughs> Synes du, det er en dårlig sang? Jeg hader den, mand. Nej, mand. Det må du ikke sige til mig, mand. Jeg The det den der Roy Jones sang. can't be touched. Det værste lort nogensinde. Siger, siger du til mig, at du ikke bliver pumpet, når du hører det? Nej. <laughs> det er, kun, folk, der ikke træner kampsport, yeah, der bliver pumpet yeah, så lort. Okay, det okay. <laughs> men, men, det er også det, jeg har følt. Jeg har følt sådan, at, når jeg hører, at jeg bliver pumpet og klar. Yeah. Men jeg kunne godt forestille mig, at dem, der sådan træner, tænker fjernlinder, der er Præcis det det, er så kliché, mand. Det er, det er ligesom, bare Folk tror, at, øh, at øh, vi træner, ligesom hvis du ser en Rocky-film, hvor yeah, vi yeah. står og slår på skinker yeah. og sådan noget lort. Nej, jeg overhovedet ikke. Det er ikke en skid med sand, ligesom det der lort. <laughs> Nej, men du kan ikke komme og sige til ham, at han ikke rapper okay i den. Det gør han vel. <laughs> ja, den er, hallo, meget kan man sige. <laughs> ja. Jeg synes, den er skåret, men ja. man kan ikke løbe fra, at det har været et hit. Det har været et kæmpe ja. hit. Det har, altså, jeg tror, der har 180 millioner streams på ja, og, ja. Spotify eller sådan noget. Og det er en gammel sang. Ja, ja. Skal vi spille den? Ja, du var spillet den. Jeg kunne ikke kom komme muligt. ud om det. Nej, nu. nej, nu kan det ikke komme <laughs> ud <om>. Let's go. <laughs> Så er vi tilbage. Det fra... det der blev slukket for det, der lort. Ej, man. Du trapper mig, Du siger bare, ja, okay, prøv at Jeg kan måske godt give dig ret i, øh, i det, du siger, men jeg synes stadig, det er en hård sang, men, nej, øh, men ikke for dig. Det er for mig. Hvad hedder det? Vi talte lige, mens øh, sangen kørte, at, øh, at du var rigtig glad for, at jeg sagde MMA-fighter. Ja. Yeah. <laughs> Nej, men det er bare fordi, der er mange, der får det twistet okay. i Danmark øh, med, at de tror, at sporten hedder UFC, når det hedder MMA. Og man skal se sporten, sådan, der er Bellator, der er PFL, der er One, der er UFC. Der er mange organisationer, og man skal se lidt ligesom Premier League, La Liga, Superligaen osv. så Det er sådan, man skal se på sporten. Så ja, det er ligesom at sige, at du er Premier League fodboldspiller. Bare Men lige. der er stadig lige så gode fighter, hvis ikke nogen dem er bedre? Eller? Ja, altså det kommer an på vægtklasserne og whatever. Ikke? Ja. Du er ligesom, du kan ikke sige, at alle fodboldspillere i uh, i Premier League er bedre end alle fodboldspillere i La Liga. Det er Nej, det samme. Ja, du kan ikke ja. sige, at alle fightebellatorer er bedre end dem i UFC. og omvendt. Og, ja. og det hele handler også om stil. Du kan banke mig, du, ved, jeg kan banke Ham, man kan altså, så videre. Du, ja. ved, jeg plejer altid at sige, Ali bankede Foreman, Foreman bankede Fraser, Fraser bankede Ali. Ikke? Ja. Så Ja. Men det er jo også det, der er det fedeste, der tiltaler mig rigtig meget. Det der med, mm. at, at alle kan bare hakke hinanden, du ved. Og altså, du ved, at det, det synes jeg bare fedt, fordi det gør det mere konkurrencedygtigt på en eller anden måde. Mm -hmm. øh, nå, nu har vi talt rigtig meget om... Øh, om, øh, om UFC, og hvad der lige er sket med McGregor, og bare sådan meget sporten og alt det her. Æh, det er ret meget forfriskende måde at starte på, øh, både til folk, som følger med i det, men også folk, som ikke ved noget om det. Mm. Æh, så jeg vil tage den lidt tilbage, så vi skal jo snakke om dig. Ja. Er du klar til det? Ja lad os Du vil hellere bare snakke om alt det andet, <laughs> altså, vi skal ikke ind og ramme dig dybt. Så sidder og græder lige om lidt. Ej, det må vi da håbe, at vi kan få dig til. Reaction. Ja, yeah, reaction. Clickbait. Ja, total. Er uh, UFC-fighter græder i podcasten tilbage? Ja, der lavede han fejlen igen. UFC-fighter. I know UFC-fighter. <laughs> Tidligere UFC-fighter. Det har but, du været. Bellator-fighter, right? ikke? That's where we are. Skal du ind i uh, UFC igen? Jeg er fucking glad for at være der, hvor jeg er, så ja. nej, det skal jeg ikke. Okay. Hvad med pengene? Er de også gode? De er da? rigtig gode. Ja. ja. Stabilt. Ja. Lad os gå. Øhm, du får Ja. Øh, det kan man godt mærke nogle gange. Ja. Det var første gang, jeg mærkede det. Det var jo, da du var kommenteret den der kamp ja. på uh, Viaplay. Som jeg synes var fedt, men måske 70 procent af den danske befolkning tænkte, at de skulle alle her? i whisky de kunne ikke lide det. Nej, men det, det er lige meget. Men du var, du var der selv, og det var forfredsende, og det var nyt. Øhm, jeg sad her for noget tid siden og spillede Playstation med min lille fætter på 6 år, og var helt imponeret over, sådan, wow, hvordan kunne du være 6 år og bare hakke den der Playstation? Og sådan. Mm. Altså, det, var, det, det, kunne jeg fandme ikke, da jeg var 6 år. Og så var der en, der hed Mads, der gik til brydning og sådan noget, da han var 6 år. Mm. Det var også ret vildt. Ja. Yeah. Hvordan starter sådan noget? Altså, det startede ved, jeg ved at, at din far og min far far, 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 far de har begge to brudt, ikke? Så vi altid ligger og tumler rundt øh, derhjemme. Og så ville jeg gerne begynde til kampsport, da jeg var lille. Og jeg ville gerne begynde til karate. Fordi man har alle sammen set Jean-Claude Van Damme og bloodsport. Jackie Chan. Og alt, det er lige præcis bloodsport og kickboks og alt det der. Så det ville jeg gerne begynde til. Så vi gik op og kiggede på, øh, på det der karate. Og jeg synes bare, det var noget wack ass shit, du, der havde stået og kiggede. Så jeg begyndte at græde, fordi mm. jeg, jeg synes, det så sådan ud, ikke? Og så længere ned ad gangen var der brydning, og så min far bare sådan, hey, kom herned, lad os prøve det her, ikke? Okay. Og så prøvede jeg at bryde, og så var det bare sjovt, og så var det det. Og så var det bare det? Ja, så var det det. Men så går du også lidt i farmands- og familiens fodspor, jo? Jo, jo. Og bryder. Mm -hmm. øh, da jeg var yngre, der jeg hørte brydning, det første, jeg tænkte på, det var W.W. Ja, yeah. <laughs> præcis, The Rock, du Ja, og Hude og alle de der. Du Ray Mysterio, du er mexikaneren, der lavede backflip yeah, og sådan noget. Yeah. Men det var jo, jeg vidste jo ikke, da jeg var ung, at det var fake, jo. <laughs> <laughs> Ej, jeg synes, det var det sygeste. Det, det, det var sådan, at de lavede de vildeste ting, og den der måde, de byggede hele historien op. Jeg spillede også rigtig meget på Playstation, øh, hvad hedder det? Smackdown. Ja, yeah, alt det der. Det var det fedeste. Op på op behind, nede på bordene, yeah, knække folk yeah, yeah. og sådan Præcis. noget. Præcis. <laughs> det er klart noget af det, jeg husker allermest fra, øh, fra i den tid, jeg hang ud med mine fætter på Nørrebro, der ved Guldbærs mm. øh, noget, ikke? Det var, der brugte jeg rigtig meget af min tid, ikke? Øhm, men det var det, jeg forbandt med brydning. Men øh, så, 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 når man bliver lidt ældre, så forbinder man brydning med sådan noget øh, mænd, med sådan nogle rigtig stramme... Øh, du, øh, <laughs> ja, ja, det der border style du, ikke? Og krab, Der, krammer <laughs> hinanden over og knækker hinanden. Sådan lidt, du, hvad var der, der tiltalte dig så meget ved den sport? Bro, jeg, der var ikke en skid, der tiltalte Nej. mig ved den sport, der var lille. Jeg gjorde det bare. Jeg synes, det var sjovt. Ja. Jeg tror ikke lige, at jeg tænkte over, at jeg skulle have tights på, du og end og at, end at, at bryde med en anden. Jeg ja, ja. synes bare det var sjovt, og jeg tænkte sgu ikke så meget over det. Det var bare det. Det var det. Ja. Hvad hedder det? Men man kan jo sige, at det, det jo hjulpet dig ret meget i din i din karriere som MMA fighter, mm. altså fordi at noget af det du er bedst til, det var virkelig at knække folk dernede og så med folk, ikke? <laughs> Øhm, så du går for brydning Og så tænker du Skal du nå boksning i gang ja, også? Ja, så begyndte jeg til boksning Når 13-14 ja. år gammel øhm, Og faktisk boksning Det siger altså Det er min første kærlighed Eller hvad man siger inden for sport Jeg elsker stadig at se boksning Jeg sidder stadig og ser øh, Gamle kampe på YouTube mm. Fra 50'erne og 40'erne og og Jeg er totalt nørd på det område, mm. ikke? område øh, Men så gik jeg til boksning øh, Men så den måde Jeg synes at de styrede det, altså i Danmark, så jeg var totalt facet, og... På hvilken måde? Ja. Altså, der er bare regler for at have regler, du ved. Bare du har et dun på så skal du barberes, og... Jeg synes bare, at der var for mange regler om alle muligt åndssvagt pis, ikke? Og så var jeg sådan lidt, øh, det her, det gider jeg sgu ikke mere. Og så en af mine kammerater, gik til MMA, så tænkte jeg sådan, hey... Når man prøver at komme med op og prøve det der fis, jeg har brudet, jeg har bokset... Øh, så var jeg med der. Og så var det, var det bare var i Centeret. Faktisk det samme lokal, som jeg begyndte til brydning i. Der okay. var jeg seks år gammel. Der var de begyndt at få MMA. Eller det havde de vist haft i et par år, eller sådan noget okay. der. Ja, så begyndte jeg der. Hvad hed det? Det hed Fightcraft dengang. Fightcraft. Men den klub er lukket. Okay. Ja. Og så begynder du til MMA. Mm -hmm. Har du været en rod, da du var lille? Eller har du bare været den typiske hudsomme dreng, som sådan et, du hænger med rødderne, men måske laver du ikke ravne men du er der, når ravn er. Og du... Jeg tror mere, at det er det ja. sidste. Hvad har du det nu? Jeg har altid godt kunne lide at være en drillpinder og sådan noget der, men jeg har altid været lidt for meget mors til at lave ballade. Ikke? Mm. Mm. Altså det slemme ballade. Yeah. Men ja, det er nok lidt det sidste. Man kender rødderne og sådan noget, yeah. men aldrig rigtigt. Ja, det er det samme som mig. Ja, præcis. Det er en meget god vej, yeah. men øh, så, bliver du, så træner du MMA, og mm. du bliver ret god til det. Øh, hvad hedder det. Hvad er det, du elsker ved det? Jeg elsker det der med, at øh, man skal hele tiden lære. Det synes jeg er mega fedt, ikke? Du kan hele tiden lære, og den dag, du føler, at du ikke kan lære mere, mm. skal du stoppe, fordi så er der nogen, der udvikler sig sindssygt meget. Så jeg kan godt lide det, at det er mand mod mand. Det synes jeg også er det fedeste, hvor at hvis vi nu bare fodbold eller basketball, jeg kan have en lorte dag, men vi vinder stadig 5-0. Mm -hmm. det, det synes jeg er phasen. Eller jeg kan sidde på bænken og stadig blive Champions League-vinder. Mm -hmm. Det synes jeg, det, det, det skal jeg ikke kunne lade sig gøre. Mm -hmm. Men det der så også er, du ved, hvad fanden siger man? Ja, der er to sider af det, fordi det er rigtig meget sådan enmandssport, mm. men på den anden side er der også sindssygt meget holdsport. For hvis jeg ikke har et godt team omkring mig, en god boksetræner, eller nogle gode sparringspartner, eller en god ydelsetræner rundt omkring eller en god manager, så, så, er alt det der lige meget. Fordi at, så kan jeg bare stå og slå på en skænke, ligesom Rocky Balboa, du ved, ikke? Så, yeah. så kommer jeg ingen vejen. og så noget, jeg også synes er fedt ved MMA, ja, det der mano i mano, det... Der er et eller andet rush, du ikke får andre steder. Øhm, når det er, at du kæmper, men også før du kæmper, hvor man er ved at skyde grøn gris og tænker, hvorfor fuck er det her? Hvorfor spiller jeg ikke fodbold du ved? eller noget lidt mere fredeligt? Ikke? Det må være en øh, meget øh, vild oplevelse. Det ja. er det. det, det er, vi plejer at sige mig og min træner der, at du ved ikke, om du skal til en begravelse eller om du skal til et bryllup <tryk> Det er rigtigt. Fordi, det er fucking sagt. Det, det er rigtigt, fordi, <tryk> ja, at, hvis du går godt. ind og bliver smasket, så er det bare begravelse, du ved, man er bare helt. Mm. Så, så er det begravelse, men hvis du bare går ind og laver den sygeste performance, så er det ligesom, du skal til bryllup. Ja, så det kan til jeg godt ja. Fuck, hvor sygt, mand. Ja. Shit, prøv at høre, når du, når du øh, nu når du er blevet dygtig og har så trænet kampsport, så er et rigtig chikav spørgsmål, ikke? Mm -hmm. Det er jo det, alle tænker. Har du brugt det på gaden? Nej, det, <laughs> no. det er netop lidt det. Ja. det er netop, den er tæt på, ja. den er tæt på, okay. den er tæt på. Du ved jo godt, hvor jeg vil hen, det mm. Altså det, er jo, hvor folk godt kan lide ved mig og også ved min podcast, tror jeg, det er, at, at jeg prøver ikke at spille alt muligt, jeg ikke er. Nå, nej. Du ved, jeg er også bare ligesom dig. Mm. <laughs> du, og som ung mand tænker man altid sådan, åh, oh, men jeg vil gerne begynde til bare en eller anden kampsport. Fordi sådan, når man går på gaden, så føler man sig lidt mere tryg, og hvis der er nogen, der er, så hakker man bare lige, det sådan noget. Når du går rundt på gaden, hmm. eller du er inde på et diskotek, eller hvad var, eller et eller andet, føler du dig helt rolig? Nej. Nej. Overhovedet ikke. Nej. Jeg hader også bare diskoteker. Ja. <laughs> det er ja, okay. sådan en ja, anden ja, ja, ja. <laughs> Men, men fun verden fungerer jo ikke sådan, som den gjorde dengang i 80'erne, 70'erne mm. der, der kan ske mange flere ting i dag Det er ikke bare dukser mm. op og så er det det Så Glem det der fys mm. Men er det ikke en behagelig følelse På en eller anden måde At man ja. ved at man kan forsvare sig Jeg selv Jeg tænker aldrig over det Nej det, det er ikke sådan Du går på gaden og tænker Nej hvis der Nej. lige pludselig Sker et eller andet Så Nej Okay Hvad med dig på gaden Fem mænd Der ikke kan få noget at slås mm. Øh, ja, har ikke våben. Det, du dem? Det er det dummeste. Det gider ja, jeg, jeg ikke engang, <laughs> engang svare på. Det jeg, jeg ikke svare på. Og det kommer aldrig til at ske, for det er fem mand. Det er lige meget uden våben med våben. Jeg tager benene på nakken og løber helvede til. Ja. Jeg gider slet ikke, det der fis. Ej, ja, det er fedt. Det, det spiller, tid, mand. Det er fedt, men jeg vil ja. gerne høre det, fordi ja. det viser jo også bare, at du er en atlet. Ja. At du er i den her sport for sporten. Mm. Du er ikke i alt det her andet. Og der har der faktisk været mange problemer med folk, der går til kampsport, som kommer til at bruge det udenfor. Fordi du, jeg tror, at nogle af de vildeste atleter inden for kampsport, det er lige meget, hvad for en der er, jeg tror, de er meget stille og roligt udenfor. Ja, det, det plejer altså, som regel altid at være, jo bedre folk er, jo mere roligt er det omkring præcis, det der med... men også som typer. Ja, så har man ikke brug for sådan at bevise noget. Nej, nej, nej. Fedt. Jeg skulle bare lige spille du med mere ja, ja, de spørgsmål. Ja, ja, ja. det, det skulle, der være plads til. Fordi dit svar var jo fantastisk, jo. Det ville man aldrig nogensinde høre en sige. Det ville være ja, men det viser jo, endnu en gang, hvor nice det er ved dig. Du siger, jo, prøv at det her, det er slet ikke noget, der er relevant her. Nej, overhovedet ikke. Og man tænker sgu også, altså med karrieren og sådan noget, hvis man laver sådan noget fisk, så er det bare at smide den i skraldespanden. Det yeah. kan man slet ikke bruge sin tid på. Præcis, der. præcis. Ja. Øh, Brazilian Jiu-Jitsu. Mhm. Mm Når man øh, hører Jiu-Jitsu, så tænker man, hmm, det så er meget tænker du tech. Stevens i Gal, ikke? Ja, jo, også Den det. der lange der ja, du knækker ja, ja, armene på og, 50 mænd. Og, men først så tænker man sådan lidt, hmm, så ville jeg måske hellere have Wing Chun eller sådan noget. Ikke? Men mm. så tænker man, hmm, Jiu Jitsu er lidt ked, men wow, meget, meget vildt meget teknisk, virkelig sådan, fuck, hvor kan du bruge det meget i MMA, mm. altså, sådan, altså hvis du er dygtig til det. Ikke? Okay. du er en af dem, som har læst, som fik hurtigt sort bælte sammen med BJ Penn. <laughs> ja. Det er ret vildt. Det er ret vildt, men så skal folk også huske, brydning og øje, ja, det er forskelligt, men det ligger tæt op af hinanden, det er nogenlunde det samme, og jeg har brydet meget min barndom, med. Mm -hmm. Så det er bare for, at der jeg tog gin på og træne i så til jeg fik mit sort bælte. Hvor lang tid men... gik der? Tre, tre et halvt år eller sådan noget deromkring. Ja. Okay. Jeg tror måske, det var kort. Nu forstår jeg heller ikke, hvad jeg har lang altså, tid altså, lad, og kort lad os sige, tid. sådan en jitsu hvis du skal have sortbælte, det kan tage... Måske skal man samle lidt med en lægeuddannelse. Jeg ved ikke, tager okay. sådan 7-10 år. Mm. Ja, yeah. yeah, det er omkring 5-10 yeah. år, man yeah. får for sort billede. Nogle længere, nogle kortere, ikke? Og hvor meget træner du så om ugen? Altså, ja, jeg træner hver dag Pff, yeah. to gange om dagen hver dag for at få 3,5 år for, og det er hurtigt Men, for men, at få men jeg, børn. jeg gjorde også det. Jeg havde en træner på daværende tidspunkt, øh, til ja, ja. <laughs> skud til Brian. Hvad du? skud til Brian. hvad nu? Han tog mig ligesom under vingen, og så var det sådan noget med, at hvis der var træning, så mødtes vi en time til landen før træning, og så, så rullede vi bare og trænet, trænet Så satte han træning i gang, så fortsatte vi med at træne. Og så på det næste hold satte han det hold i gang, og så fortsatte vi med at træne. Så vi, altså, vi gav den bare gas, og så lavede jeg sådan en øh, bog hvor at, øh, efter hver træning, så skrev jeg, hvad gjorde jeg godt, hvad gjorde jeg dårligt, hvad skal jeg forbedre til næste gang? Og så havde jeg sådan en, account count på, at så skrev jeg for eksempel mit navn, og så Brians navn ved siden af, lavede sådan en streg ned imellem. Hver gang jeg submitter ham, så lavede jeg en streg, skrev hvad jeg, jeg submitter ham i. Hver gang han submitter mig, skrev jeg en streg ud for hans navn, og skrev, hvad han submitter mig i. Så jeg kørte total protokoll øh, protokol på min træning, hmm. hele tiden så og læste inden træning, hvad skulle jeg gøre bedre, bom, bom, og så arbejder jeg på det, ikke? Okay. Ja. Det er nice. Ja. Og ja, ja. Dedikationen. ja. ja. For jeg blev helt opslugt i det der. For det sjove var, at da jeg begyndte MMA, der havde jeg jo, jeg synes, det var noget lort. Jeg ville kun tage folk ned og bare slå dem, ikke? Ja, ja. Men øh, så, kan jeg, så, så havde jeg en kamp øh, som amatør, hvor at jeg havde, jeg sad på ryggen af en, og så så jeg så kampen med efterfølgende, så siger kommentatoren til mig, Mads, han kan gå på en armbar herfra. <tøk> det, hvis folk ikke vil en armbar, så slå det op. Ja. Øh, så... så øh, det gjorde jeg så ikke i den kamp. Mm -hmm. Så kampen efter, så fik jeg ryggen på en igen, mm -hmm. og så gik jeg på den armbar bare. Og så med sådan noget 10 sekunder igen, nåede jeg at få strukket hans arm ud, mm -hmm. men så gik tiden, mm -hmm. og så var jeg helt gas og så endte jeg selv med at blive submitted i den kamp. Aha. I runden efter, så jeg, okay, shh, det der skal aldrig ske igen. Ja, ja. Og så træner jeg bare sindssygt meget yderst derfra derfra. Så gik træningskolen eller læringskolen måske derfra til bare... Shh, for du så, hvor vigtigt yeah. det var. For fordi jeg så præcis, hvor vigtigt det er. For det er lige meget, hvor gode dine hænder er, hvis du ikke har noget på gulvet. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Der er jo mange kæmper, der vil gå oppe, men så har de ikke så god ground game, og så er de bare done. Men det er også derfor, øhm, for eksempel sådan en som Connor, ja. han er jo langt bedre end Khabib stående. Ja, ja. Men han kan ikke komme tæt på Khabib, fordi han ved lige så snart, han kommer tæt på, eller han slår om, så dykker han ind under, ja. og så tager han fat i benene, ja. og så er det nede. Ja. Så jeg plejer at sige boksning er brydning, og brydning er boksning. Det lyder lidt åndssvagt, men lad mig forklare. <laughs> ja, men lad mig forklare <laughs> mig forklare. Hvad hedder det nu? Hvis hvis jeg bare skal bryde med en eller anden øh, sindssyg bryder, så altså, lad os sige en eller anden, der har vundet tre gange OL-guld eller sådan noget. Mm -hmm. Der er ikke nogen chance i helvede for, at jeg kommer til at tage ham ned, hvis jeg kun bryder med ham. Fordi at det kan han. Men hvis jeg lige piser ham op, pap, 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 slår ham et par gange i hovedet, så han, åh, bliver nervøs ja. der. Så er der all open for benene, så kan du tage ham ned. Mm. Det mener jeg med boksning, det er også brydning. Ja, for ja. det sætter hinanden op. Og det samme med brydning. Det er derfor, Khabib han slog Conor i gulvet. Fordi mm. Conor kunne, kunne ikke få gang i sit stunde, mm. fordi han var for bange for, at Khabib tog ham ned. Så kan Khabib bare vade frem af og svinge koldletten. Ja, ja, ja. du all in? Ja. Hvad var det egentlig, der skete med den her kamp med McGregor, der lige har været der, hvor han gik med krykker, så jeg, til sidst og sådan noget? Det er noget med, at han har ramt en eller anden muskel, og han er gået bevidst ja. efter det. Hvad er det? Lægmusklen. Ja. Normalt så sparker man low kick sådan... Øh på låget? Ja, på, på overkædet, ja, ja. Men folk har begyndt at sparke på læggen nu, fordi det kan du ikke tjekke, og tjekke, det vil sige at blokere. Hvis det er, at du prøver at sparke mig på låret, så kan jeg løfte benet og ja, pege altså, ud mod da, dit spark, ja. og så losser du ind i knæet, og så kan der, så så kan kan der præk, i værste fald ja. ske det, er, der skete for Anderson Silva ja. mod Chris White ja. der. Men du kan ikke rigtig tjekke den på læggen. Så selvom du løfter benet bare, så får du stadig så bliver ja, du muskel lamme. Du kan på en måde dø sådan du, ja, altså, ikke dem, dø, dem, men den bliver sådan øh, du bliver larmet. Ja. Ja. Var det det, der skete? I, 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 dem blev ikke larmet med, man, man, altså, det gør ondt. Forestil at du bare får 30 på 30 ja. år på 30 år på 30 Det er det samme, der er sket med Connor, ikke? Ja. Jeg synes, at det er rigtig spændende. Skal vi hjem prøve på alle dine venner? Nej, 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 Jeg kan sgu ikke sparke. Jeg kan ikke sparke højere end... sparke øh... til en fodbold? Jeg kan ikke høje... ja, det kan jeg engang... Nå, ikke. engang... Jeg, jeg, kan godt sparke til en bold, jeg. jeg, snakker bare om, jeg kan ikke løfte mit ben særlig meget. Mm, no. Jeg er rigtig stiv. stiv. Men uh, har du spillet meget fodbold? Ja, hele så, mit liv. Ja, det, det der, men jeg, jeg har fodbold... ud efter fodbold. fodbold spiller ikke. Det er de stiveste mennesker på planeten. Det er de kan være så Men det, det burde de, de jo ikke være, fordi, at, du ved, altså, man får jo altid at vide, man skal strække ud og sådan noget. Men jeg har aldrig... sådan jeg hader at strække ud. Der har du svaret. Ja, yeah, men jeg du, det er sådan, stræk ud, det for. Du fik det. også at vide, just, det, det just den rubber, ikke? At din far gjorde det, Nej, nej, nej det ikke mig. Hvad hedder det? Nu er stemningen ligesom lidt lagt og sådan noget, ikke? Ja. Øh, skal vi ikke bare spille en sang? Jo. Og det er en sang, jeg ved, du kan lide. Bare, bare sådan, bare fordi, det ved jeg bare. Okay. Det ved jeg ikke, men okay. det ved jeg. Det er bare okay. en, er det en af Roy Jones. Popul... Nej, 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 det er Jones. <laughs> Det, er, det er en af de mest populære sange, øh, lige p.t. Det er en, der hedder CJ, og den hedder Whoop Day. Kender det, du den? Overhovedet vi jeg spiller prøver, den nu. Jeg, hører, jeg kender intet nyt ved rapmusik. Okay, men så hør den her. okay, Wop day! den var det syg nok. Var den det? Ja, den var god. Den var lidt for new school til dig, måske. Nej, nej, nej. Den, no, okay. der, den, den, var fin nok. Det er fordi, jeg lagde det er sådan det. mumble det. shit. Nej, det, det har er han ja, nok. Det, ja. det var han også fra New York. For New York, der blev du nødt til at kunne bare lige fyre noget. Altså, ikke fordi han fyrer bare sig som sådan, men han har en, en, en hæftig stemme. Han mm. lidt om pop smoke og sådan mm. noget, ikke? Øhm, men lad mig ikke til den dokumentar, på meget sådan old school musik og jeg kan også rigtig godt lide old school, mm. men jeg kan også godt lide at følge med i, hvad der sker nye ting og sådan noget, men så bliver man, lyder man sådan gammel, når man nogen siger, ah, det gamle dag var det meget bedre end det nye. Sådan er det altid. Altid, ikke? Hvad hedder det? Men du kan godt lide at lytte til sådan noget oh, ja. old school uh, musik. Mm. Um, hvad for en sang bruger du egentlig, når du skal ind? Har, har du haft nogle forskellige? De sidste par gange har jeg gået ind til Nothing But A G-Thing med Snoop og Dre. Det var meget stille. Okay. Ikke? Ja, men jeg, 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 kan godt lide den her chill vibe. Ja. Du. der, er, der er mange, de vil gerne helt op og køre, yeah. når de skal, når de skal kæmpe. Jeg prøver bare hvad gør jeg til træning, så gør jeg det samme der. Altså, jeg prøver, det prøver ikke at gøre det til et eller andet stort. Mm -hmm. Fordi at, nu skal jeg bare give den gas, ikke? For mig virker det ikke det der med at komme helt stor på skrige og få så mange. Jeg skal bare være helt cool, come and collected, uh, silent killer, ikke? Ja, ja, ja. Ingen ja. grund til alt det, det kan der. Jeg bare lige. Ja. Så den, den har jeg gået ind til. Hvad fan har jeg ellers gået ind til. Uh, shit, mand. Jeg går ind til Guns N' Roses med Paradise City engang også. Det er sådan noget, han kender. Jeg kender ja, det ikke. Den synes jeg er fed. Det er 100 det er... du kender det. Øh, så jeg går ind er godt, med... kender, kender du Full Clip med Gangster? Ja, ja Den er jeg også gået ind ja. til... Øh, make It Rain gik jeg ind til, da jeg var med... amatør med Lil Wayne og Fat Joe. Nej! <laughs> <laughs> det er en ulandlig sang at gå ind til, bro. Det er jeg det er ligeglad. Du, var, jeg var 17 år, mand. Hvad synes er der, du, er du tænkte sådan, åh jeg skal ind og vinde kamp og få parter, eller ja. hvad? <laughs> var det <bare> sådan Præcis. <laughs> Ej, det er ret sjovt ja. Okay, jeg vinder kamp, så får jeg penge Jeg, jeg har ikke så mange penge, af 17 og sådan noget yeah, Det er fucking sjovt ja, yeah, yeah. Nice, jamen musik, hvad hedder det Er det en stor del, ligesom for eksempel når du spiller basket Så er det en stor del af kulturen du, Nu var jeg ude og spille paddle Med hvis man nogle basket spiller Så sagde jeg, at de, skal vi tage højtaler med ja, Så, spiller var så så sådan, noget... At, bro, du tager ikke højtaler med til en paddeltenniskamp Jamen altså i basket spiller du musik hele tiden Hvad med musik i, i, kulturen I forhold til MMA træning Er der meget musik i sådan Du siger, bro, jeg har aldrig det rigtig underligt. Ikke? Eh? Jeg tror måske en gang, tror jeg én gang, har været øh, i et lokal med, med kampsport. Vi må lige have dig med en dag, så. Så skal I fikse mine to skuldre. Jamen, vi skal nok være søde ved dig. Vi skal nok være søde. Ved, bare roligt. Det, det er ikke med, arm bare lige op i hjørnet. Dreng, så kører I bare trykker hele dagen. Nice. Nej, men det er, fordi jeg har to skulderskader. Ja, <laughs> og det, ja, og det, er sådan, det er rigtig svært at, at gøre noget, når du har to skulderskader. Men jeg, kan, jeg prøver, hvis du lover mig det, så vil jeg gerne komme ned en dag. Og det kan og det være, jeg måske begynder at det. Du ja, ja. Bare for, for, for for kroppen og fysikkens skyld. Helt sikkert, helt Men ja, uh, yeah, der er sygt meget du musik. Luk mig gratis til træningspasen ja, selvfølgelig, selvfølgelig, Hun er <laughs> du hun det? en stress. Er. <laughs> Hvad hedder det nu? Ja, der er sygt meget musik. Hver gang vi træner, så bomber radioen. Ikke? Men ja. det er altid forskelligt. Det kommer an på, hvem der lige styrer bluetooth-sticket, ikke? Ja. Ja. Jeg havde techno og sådan noget. Fucking house ja, det er og sådan noget der. lort. Det burde ja. være forbudt ved lov. Fængselsstraf direkte, ja. hvis man hører sådan noget der. 100 ja. Men uh, ja, hvis jeg står for den, så... Ja tung hiphop, som Sådan Som jeg følte dig. Ja. Yeah. Men nu har du i hvert fald en kraftig sang, CJ med yeah. Whoop Day, du du det var det næste, det var det sidste. Jeg kan lide det, bror. Men det er, det er jo lige meget, hvad med, altså, om man træner, hvis folk går ned i fitnesscenteret yeah. og danser zumba, altså, men så det er det virke, musik. Men de skal lige lægge, altså, det, når der er dårlige DJ så er det ikke så godt, jo. Men hvad er en dårlig DJ? Det hvis jeg kiggede hvis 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 ud og var DJ i dag, så yeah. ville jeg sige, ham af helvede Nej, så man, hvorfor en dårlig... spiller han Big Ed, eller sådan noget der. ligesom en dårlig DJ i rum, i et fodboldomklædningsrum, ja, ja. det var mere det, du. så bliver man ikke pumped. Du så er der kun én, der står og Ah det er bare ja. for sygt, det der Birte Kær, du ved. Ja, med ja det, <laughs> det kan vi spille, når vi har vundet, måske. Vi laver lidt hygge. Yeah. <laughs> hvad hedder det? Det, du laver, det er jo psykoalvorligt sport, jo. Ja, det kommer an på, hvordan man ser på det. Jamen altså, sådan, er du nogensinde bange, når du skal ind? Jeg er altid bange, men jeg er aldrig bange for at blive skadet og sådan noget. er man af? Det, som folk tror, at man er bange for, det er overhovedet ikke det, man er bange for. Jeg er aldrig bange for at blive knocked knock the fuck out eller brække næsen eller sådan noget. Det er ikke det, man er bange for. Det, man er bange for, det er ikke at performe eller blive ydmyget. Det er det, man er bange for. Ellers så kan jeg. jeg, kan sagtens være en kamp Så du over. frygter ikke døden for eksempel når du går Det ind. tænker jeg slet ikke på ah, okay. Og der er også en kampleder som, øh, som, Lige så snart han kan se at der er en der ikke kan forsvare sig ordentligt Så går han ind og stopper det hvis det endelig er Der, skal nok, der er folk der til at passe på en mm hvor -hmm. man ikke selv kan passe på sig selv Men øh, nej jeg, jeg tænker ikke over det der med døden Når jeg skal kæmpe Det er mere bare jeg tænker på at være rolig tænke på positive tanker Hver gang jeg får en negativ tanke så prøver jeg at bytte den ud med en positiv øh, Fokusere på hvad jeg skal gøre I stedet for Om oh, man har en syg god højre hånd Fordi hvis, Jo mere du tænker på den højre hånd Jo større chance for dig, At den højre hånd placerer sig lige der mm. Så man skal bare Hvad jeg er god til Gå ind og implementere det jeg er god til Og bytte alle negative tanker ud Med positive tanker Jeg kan huske Jeg var inde og se En kamp med Federmann mm -hmm. Han havde en anden kamp Mod en polakker tror jeg Hvor han tabte Og jeg sad der som Federmann Og havde fuldt ondt i hjertet Hver gang han bare Fik bare en lille slag yeah. Ja, ja. Og det var sådan et, åh, du øh, ved, nogle gange følte man, jeg skal hoppe ind i ringen og sådan noget, du ved, ikke? Altså, hvad er med sådan familier og venner og sådan noget? Altså, hvordan har de det, når du... Altså, sådan, er, det ikke, er det ikke svært for dem, det du laver? Yeah. Ja, min far, han er, han er selv det ja. er jo meget kampsport, men han prøver altid at fremstå, som om han er ligeglad. Ja. Men så hører jeg fra andre, han er ved at skide i bukserne, ikke? Jeg tror egentlig, den, der er mest rolig, det er min mor, men jeg tror altså... altså jo, jeg, jeg, tror, de er så vant til det nu ja. efterhånden. det har været en del af stort set hele mit liv jo mm. Æ, som familie så vil man altid gerne ville altså sin familie det bedste mm. men uh, jeg tror de er sådan okay stille og roligt med det mm. ja Vildt nok husum mm. uh, det betyder rigtig meget for dig ja det gør det gør det. Det. Altså, ja, det, det, gør det kan man da mærke altså men det der... også ja, yeah, det loose. kan man, jamen det kan man mærke, fordi det, det er jo ikke alle, der kommer et eller andet sted fra som sportsudøvere som bare rapper det. Altså, det er også fesen, mand. Ja. Folk er sådan, jeg er fra København. Nej, du er fra Herlev. Ja, eller. Det, det. du ikke, det er ikke bare København det hele. Det er også lidt, ja, jeg synes, man kan godt være stolt af der, hvor man kommer fra. Mm -hmm. Hvor man er vokset op og, og så videre ja. ja, og så så jeg dig i en uh, Husum-fotboldtrøje ja, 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 ja Det er sjovt, fordi jeg, jeg har jo været ude i Husum-boldklub Og lavet mm -hmm. et program, der hedder Druks og Flam til prøvetræning mm -hmm. Og der blev vi virkelig godt taget imod Altså, det var virkelig Det var virkelig gode vibes okay. uh, Så fodbold og Husum-boldklub De er også de vildeste fans Jeg så lige, de vandt et eller andet uh, i går tror Jeg ja. faktisk, de vandt uh, ja, bedste fodboldklub. De, ja, præcis. ja, noget i den stil ja. Det er fucking vildt Øh, så du godt lide bold og sådan noget fodbold? Nej, jeg kan lige spille FIFA. FIFA? Ja. Okay. Jeg synes fodbold, det er normalt sådan 22 ja. mænd, der løber rundt med deres IQ på ryggen, du ved. <laughs> det er det Er det sådan noget, der? Ja, jeg er ikke siger. Jo, jeg kan godt se Champions League, eller hvis der er VM, ja. eller sådan noget der. Men du får mig ikke til at sidde i 90 minutter, sådan der, og kigge på, at de spiller en bold rundt. Der, og der du heller, de ikke scoret det eneste mål. Der vil du hellere se basket. Basketball. Fordi det er at, min ting. Fordi, jamen, det, det er sjovt. Du, det, der er jo mange typer, der har det sådan. Fordi i basket, der bliver der scoret point hele tiden. Der er ja, ja. hele tiden angreb, der er hele tiden forsvar. Fodbold kan da godt gå rigtig lang tid, før der sker noget. Mm. Du ved, et mål er det klart det højeste, der kan ske inden for fodbold, så kommer måske en hæftig takling, ikke? Eller et eller andet. Ja. Men det sker jo ikke hele tiden Nej. Så du er mere basket basketball, ja. Ja. Det kan jeg godt lide at se Selvom det er egentlig kun de sidste tre minutter Der er vigtige ikke? Mm. Men der, som du siger I fodbold kan der godt gå lang tid I basketball Så løber han lige ned og dunker den På en eller anden syg måde Eller laver en syg træer Eller ja, et eller andet ja, ikke? Ja, Det synes action. jeg er meget fedt Men jeg elsker at spille FIFA FIFA ja. gør det Ja det kan jeg godt lide Alt det fodboldviden jeg har Det når har jeg fra FIFA Når man hører noget sindssygt 31. januar Der kommer vores futsal har jeg år

der kommer FIFA. Ja, jeg er Druksovic. Hvad hedder der? der kommer vores trøje med i FIFA. <laughs> ja, okay. Hvor Sygt. du kan vælge den i fod. Sygt, mand. Ja, det får fucking hjernedød. Ja, det er sindssygt. Jeg har ventet i... De har bare udskudt det, udskudt det, udskudt det. Så nu har de lige sendt en mail i går, hvor der står. Og det er sådan en drengedrøm. Så ja, det er, det er fedt, mand. Skud ud til alle, der lytter med. Fedt, mand. Ja, husk at spille med den. vi spiller. Jeg ikke engang, om den ser ud. Du skal vise L den først. Oh, ja, det skal, <laughs> nøj, okay. Så Husum Boldklub, Husum og sådan noget. Hvad, hvad, hvad har Husum givet dig? Det ved jeg ikke. Det har gjort mig til en øh, hissy ung mand, der jeg var lidt mindre. Ja. <laughs> øh, ja, men det er også... Hele min familie kommer derfra, altså. Alle har gået i skole, der... Øh, ja, det bare har givet mig livet. Gode venner, så videre. Røverhistorier, som jeg selvfølgelig ikke kan komme på, hvis jeg bliver <laughs> kaldet på dem. Men ja. ja. Ligesom, du ved, jeg tror, alle har det sådan, at der, hvor de kommer fra, det vil altid være noget specielt for dem. Ja. Der, hvor du kommer fra, at være specielt, osv. Så videre, og så videre, ikke? Ellers så har man nok haft en rimelig nederen barndom, hvis det er, at, at det, hvor man kommer fra, at man ikke tænker, åh, oh, det har jo sgu meget godt. Ja, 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 ja. Jeg forstår, hvad du ja. mener. Hvad hedder det? Men der, har der også givet dig noget humbleness på en eller anden måde? Både og, tænker fordi, jeg. Fordi, fordi, som, du jeg ved, der, der, er også bodega-hygge, og, du ved, og det er vibe vibes ja, ja, ja. og sådan noget. Du ved, du, altså forstår du, jeg vil? Ja, jeg forstår godt, det hvad du mener, men, men jeg, jeg tror faktisk, at ø, det har givet mig måske lidt det modsatte, det der med at tænke, fuck Jandeloven. Yeah, okay. Fordi at... Ø, men du kan stadig godt være, fuck Jandeloven yeah, og være humpet. Rigtigt, rigtigt. Men jeg føler specielt, ø, da jeg var lidt yngre og sådan noget, der var folk meget sådan, når man sagde, jeg vil gerne lave det der, når jeg bliver gammel, det kan du ikke, hvad yeah, er det for noget, yeah. noget? Du er helt væk og sådan noget. Hvad mener du helt væk? Man skal sgu da, mm. Hvorfor gider man at bare leve det der vilde vores Volvo-liv? Prøv, man har sin ungdom, hvis man er atlet, så har sin ungdom i et meget lille vindue, hvor man faktisk skal gå ud og gøre noget. Så bare giv den en skal mand. Vi bor i Danmark. Altså, hvis det ikke lykkes, så er vi så heldige, at vi bor i et land, hvor vi kan få en uddannelse, hvor man kan... Du har altid en plan B i det her land. Ja, du har også bistand. Præcis. Ja, du har altså, også du skal, du skal nok Du skal nok klare dig. Det er ja. derfor, jeg, jeg har faktisk aldrig forstået, når det er, jeg ser folk, der siger sådan noget, øh, jeg skal lige have en uddannelse, før at, jeg, øh, før at jeg går all in på fodbold. Hvad mener Du, du det kan du gøre, når du er færdig med fodbold. Så ikke bare ryk alt ind på din drøm, mm. hvis det er sport, der er din drøm. Det kan godt være, at din drøm er at blive sygeplejerske, mm. og respekt for det, men ja. Yeah. I fodbold ser man jo sådan som en midtbanespiller eller forsvarsspiller, der topper man sådan fra 28 til 32 år. Der er man sådan, hvor. Der begynder man virkelig sammen. Også klogere mm. og alt muligt og sådan. Noget. Jeg har set nogle af de ufc for hvor folk er 36 år, de er fuld. Altså de er stadig i gang med at næver til folk og sådan noget. En eller anden 36 år imod en 35 år, men det er en god kamp. Mm. Hvad, altså, hvordan kan det være? Altså jeg der. tror generelt, det har noget at gøre med, at folk træner smartere også i fodbold nu, mm. egentlig, hvis du kigger. Eller basketball. LeBron yeah. James, han er lige gået ud her for et par dage siden. Han er 36 og bare smasker 45 point i hovedet på nogen. Yeah. Jeg tror, det har noget at gøre med, at folk træner smartere. Og jeg føler egentlig inden for sporten næsten, næsten, at 30'erne er blevet de nye 20'ere. Mm. Fordi at i gamle dage, der var du færdig, når du var 30. Jo. Mm. I stort set alle sportsgrene. Hvor nu, hvis du kigger på de bedste atleter, de ligger mellem 30 og 35. Men tror du ikke, det er på grund af at den her, den bliver mere i brug også? Helt sikkert, helt sikkert. Det mentale, men, mentale, som ikke er det fysiske. Men det har jo også noget, den her har også noget med at træne smartere. Ja. Og spise sundere og ikke overtræne og sådan noget der. Fordi før i tiden føler jeg, at folk de måske tænker mere, det er altid bedre med træning. Men overhovedet ikke. Du kan træne dig selv dårligere, hvis man træner for meget. Det er vir virkelig vigtigt det med at have struktur og du må ikke have to røde dage, og røde dage det, er, hvor du for eksempel kører sindssygt høj intensitet, hvor du er helt flad og sådan noget, det må du ikke have i streg og så videre og så videre, ikke? Mm. Det føler jeg, at folk er blevet bedre til. Kig på Zlatan, hvad bliver han ikke 40 snart? Jo, det er han bomber bare videre. Er han ikke sådan, 9, 30, ja. han sådan han noget 39, 38 eller sådan noget? Han bomber bare videre. Ja, det er helt sygt. Ja. Men det er sjovt, det så jeg faktisk også, du sagde i et interview, det ja. her med overtræne, at det går du meget op i, at, ja. du ved, at du ikke skal overtræne. Uh, hvilket er en faktisk en rigtig vigtig information, tror jeg, til folk, der lytter med derude. Fordi alle er jo bare opsat på det der med, at de altid har fået at vide, bare træn igennem, træn igennem. Det skal man også, men med måde. Der kan man sige, jeg har en træner, øh, Mikkel Parlo. Han har også været øh, rigtig god MMA-kæmper. Han har også kæmpet i Bellator helt tilbage i 2012. Og mm -hmm. var han var faktisk en af de første danskere, der kom sådan til USA og kæmper og sådan noget. Mm -hmm. Men han var verdensmester i at træne sig selv i smadre. Så hans curse. Det har været min blessing. Okay. Hvor fucked up den lyder, fordi han holder mig rigtig meget i ørerne med, hey, pas nu på, du er ikke overtræner, og lad os sige, at jeg er i camp. Camp er som regel 8 uger inden kamp, og han kan mærke, at jeg er helt flækket øh, til træning. Og lad os sige, at vi havde sat øh, halvanden time af til træning, men han kan mærke 35 minutter, 40 minutter, færdig. Du skal ikke mere. Jeg kan mærke, at du, du er ikke på i dag. Du, du er flad. Hjem, slap af, og så er der en ny dag i morgen, ja. Det er nice. Ja. Yeah. Det er også, som du siger, hans, øh, hvad hedder det, cursing. Jo. Det blev lige Ja, yeah, det blev min blessing. Ja. Så ham og en, der hedder Jesper, det er de to, jeg der ligesom sørger for det. N når du træner, ikke? Mm -hmm. øhm, det var også noget, der slog mig, da jeg så dig første gang. Jeg tænkte sådan der han ser ret atletisk ud, men han er, ikke, han er pumpet, men han er ikke så pumpet, du ved. Så nej, men hvis jeg ser Hva, din kamp... Hvad er det, man så siger til mig? Nej, men du ved, altså, ham, du slår, ham, ham, der går over, ham, der, ham, der går over vægt, ja, ja. ham, der går over vægt i din kamp, i UFC, ja, ja. ja. Lige man lige ned et monster. Ja, men det er han også. Du ved, for du, hvad jeg ja, ja. mener? Og du ved, hvis du... Hvis du øh uintelligent det er sygt at sige uintelligent, så kigger du og tænker, Åh, hvem den største? Hvem er den, han hakker folk? Selvfølgelig. Forstår du, hvad jeg ja, mener? Ja, ja. Altså, du kunne du måske også godt se ud som nogle af de der. Ikke fordi jeg siger, at du ser splice ud eller noget. Jeg synes, at du ligner en, min, min spørgsmål skal jeg nok komme til, ja, men ja, ja. du ligner en, en god midterting. ting ja, ja. Fordi du kan være stærk, ja, men du kan også være hurtig. Og fart kan træf før, hvad hedder det, styrke kan ja, nogle gange. Speed I 6. Kills, baby, speed det, er Det, det, det. <laughs> Men mit spørgsmål er egentlig mig, jeg tror, jeg har skrevet ned her, hvad hedder det, hvilken slags træning sådan, udøver du for ikke at blive for tung, men stadig stærk? Altså sådan, og, og, hele den der balance. Så det, jeg gør, så får du bare helt paletten. Yeah. Så man har, i har tid til. man har jiu man har brudtræning, man har boksetræning, så har man hvor man, MMA, hvor man sætter det hele sammen, og så har vi så har jeg fysiske pas. Men de fysiske pas, det er mere sådan noget hvor jeg træner for ikke at blive skadet. Udstræk og sådan lette styrkeøvelser og sådan noget der. Den styrke jeg har, det har jeg for brydning og jitsu, fordi du hiver, du løfter en mand. Det er meget sådan jeg tror noget af det du bliver allermest stærk af, det er sådan noget brydning og jitsu. Mm. Og det er også ja, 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 Men hvis du beder mig med at bænk 200 kilo, ja. det kommer jeg aldrig til at kunne. Mm. Men men er der ikke nogen af de andre, der bare... Altså, de ligner jo nogle af de der, det må jeg faktisk lige ligner... Nej, det, jeg tror ikke, det, det kan godt ja, være... vi... Skal... Er det på grund af gener, eller hvad? Du, du, du kan ikke komme og sige til mig, at alle træner på samme måde. Alle træner ikke ens. Ja, overhovedet aha. ikke. Overhovedet der ikke. Der er slet... jo nogen, der sikkert gerne vil have lidt mere packs, lidt mere nej, bryst, er lige meget det er lige det meget. Der. fighter tænker ikke på, hvordan de ser ud. Okay. De ja. ender meget med at sige sådan noget. Det, det er ikke fordi, jeg tænker, åh oh, mand, jeg skal bare have den der Arnold sixpack. Altså, det, det, er lige meget. kan du se en kamp. En, han ligner, han har det der far Ja. Og en, han kommer, han ligner så du ved du Og han der far, hvor det, han knækker ham <laughs> ja. der fuldstændig, du ja, ja. ved, ikke? Og så sidder du og tænker dig hjemme som mand, til hvor fuck, jeg, det var det bedre, jeg bare bliver ved med at se sådan der ud. Præcis, Med øhm, Men alle træner forskelligt. Ja. Og men hvad gør du for ligesom at have den gode balance? Fordi jeg synes, du har en fed balance. Jeg synes, du, du kigger på det, du har en flot krop, men du er heller ikke det, der fra hjertet af, ja. men du står i hurtigt og stærk. Og sådan. Ja. du, hvordan balancerer med den træning? Så du, du, kan jo også blive, godt blive for tung, jo. Jamen, det er vi alle sammen. Når vi ikke, er, når vi ikke skal kæmpe, er vi alle sammen for tunge. Okay. Altså, der er ikke nogen... På det højeste niveau er der ikke nogen, der ligger hvad skal jeg sige? På deres der er vægt? Ikke, der er ikke kampvægt. nogen... Nej, 100%. Der ja. er ikke nogen, der ligger på deres kampvægt. Okay. Men der er ikke nogen, der ligger under 6 kilo for deres vægt, i hvert fald. Alle ligger mellem sådan noget 6. Nogen ligger helt op til måske 16-20 kilo for deres kampvægt. Okay. Ja. Så skulle jeg spørge for en veninde fra Instagram, som sagde sådan... Hvordan kan det være, at I taber så hurtigt? Hvordan gør man det? Øh, så... <laughs> Så, hvad hedder det nu? Det, man gør, det er, at man begynder selvfølgelig på skarp kost ud fra 8 uger ude, som regel. 6 til otte uger ude. Seks til otte uger. Ja, så begynder man på skarp kost øh, der, og så træner hvad man... Hvad er skarp kost? Jamen, prøv at, er det sådan noget ja. uden koldhydrater, så du bare... Nej, prøv at jeg sutter maks røv til det der med skarp kost. Jeg har en, der sender mig en kostplan, hvor der står præcis, hvad jeg må spise. Sådan noget rig skylling, der... Er det så kalorier, I tager du skal ikke spørge mig. Jeg ved lige så meget om det som den her. Jeg gør bare, hvad der bliver sagt. Okay, okay. okay? Det, ja, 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 <laughs> jeg gør men, bare, men, hvad okay. der bliver sagt, og så følger jeg den, ikke? Okay, okay. Øhm, en ting, jeg kan sige, jeg godt kan lide at lave, det er for eksempel øh, æg. Ja. Så jeg laver en omelet med broccoli og rød rødpeber. Og... Skal du så lave den med kokosolie i stedet for? Ja, kokosolie for eksempel. I stedet for ja, ja, den helt gode ja. rapsolie, er direkte fra Lidl, Præcis, ikke? præcis, men... Ja. ja. så man går i skarp kost, og så ryger der er en masse Men det er jo stadig hjernedødt. Altså sådan, altså, hvad er de vildeste ting, folk gør for at nå en vægt? Altså, folk ser nogle gange syge ud, jo. Hvordan skal du kæmpe? Altså, hvordan skal du kæmpe, når du ligner, når du, du, du gør noget, der er usundt? Jamen se, det er det. Lige så vigtigt det er at ramme vægten, ikke? Mm -hmm. Det er endnu, endnu, endnu mere vigtigt, hvordan du tager det hele på igen fordi vi bliver vejet ind 24 timer, før vi skal kæmpe. Aha. Så det vil sige, for mit vedkommende, sidst jeg kæmpede, der vejede jeg 66 kilo, da jeg blev vejet ind. Mm -hmm. Okay? Fredag. Lørdag aften klokken 18, der jeg gik på, der vejede jeg 74 kilo. Og der er jeg stadig let, prøv at høre, der er jeg stadig let i forhold til, hvad jeg plejer. Når jeg ikke er i camp, så går jeg rundt på sådan noget 78-80. Ja, så dropper jeg hele det der. Men min veninde spørger stadig, hvordan... <laughs> jeg har prøvet at forklare dig, men, øh, hvordan, det er måske, måske jeg, mig, der spørger, bror, jeg har fuld med derude. Skarp, der skarp kost og træning, ja. og så, hvad du, nu... Så skulle jeg gerne ned, så jeg ligger udenfor sådan noget... 4-6 kilo over vægten, ikke? Og så sidste uge, så skærer man ned på kulhydrater øh, og salt, fordi et binder gram, væske, et gram ja. kulhydrat binder 4 gram væske, og jeg mener, det er det samme med salt. Ja. Øh, og så prøver man at tømme sine glykogendepoter, mener jeg, at min kostmand har sagt du. til mig. Ja, og det gør man ved at træne det ud og sådan noget der, ja. ud af musklerne, for der, øh, musklerne har meget glykogen. Og så måske dagen før indmejning, så mangler du måske 2 kilo, og så, går du i et, så tager du et badekar og varmer det op, så det er mellem 40 til 42 grader varmt. Det må ikke være varmere, for så får du det dårligt. Det må ikke være koldere, for så begynder du ikke at svede. Så sidder du der, i, indtil du får svedperler på panden. Når du har fået svedperler på panden, sætter du et ur 15 minutter. Og så sørger du for, at den hele tiden bliver mellem 40 42 grader. Når du så har gjort det, går du op i badekarret, så bliver du smurt ind i sådan noget fedt, der hedder sweet sweat, på hele kroppen, og det stinker af røv. Du smører det ind på hele kroppen. Din røv eller sur røv? Bare sur røv. Og din coach står rigtig og smyrer dig ind i det der shit. Du står helt flækket, smører dig ind i det der, så tager du en sveddrag på, og så ligger du under en dyne i halv time, 40 minutter. Bum, så er du i vægt. Går du ned, bliver vejet ind. Går du til den officielle indmejning, og så begynder du at drikke væsker. stille og roligt, drik, drik, drik. Og så skal du tage på. Og få salt og sukker og alt muligt. Og der er det også ham, der står for min kost. Skud til Jacob. Hvad hedder det nu? Han han enten skriver eller ringer til mig, nu må du drikke den her nu må du drikke den her, nu må du spise det her, nu må du drikke det her. Sådan, så jeg ikke bare går ned og brrr, fylder mig fuldstændig på, og bare føler mig som en gravid dame. Ja. Jeg havde en kamp i kb i marts 2019. Jeg havde den sygeste tyndskid inden den her kamp. Så hvis jeg er glad for kampen, kun tog 57 sekunder, okay? For ellers havde jeg lagt den dig i buret. Nej, nej, jo, nej. Jo, jo, jo. Det var bare helt... Åh! Så det var derude i min mave var helt fucked, da jeg stod og skulle varme op, og min træner kom nu op på tærne, op på tærne. Sådan, jeg kan ikke, mand. Jeg skider i bukserne. Ja, ja, ja. Det var bare ligesom vand, der bare kom ud af røven på mig, og min mave var bare helt... <laughs> men, men ja, hurtigt. Ind og kvæle ham ud igen. Men når du siger 66 kilo, det er meget lidt synes jeg. Ja, det er meget lidt. Det er sygt. 66. Hvad, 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 vil Prøv, du skyde, jeg hvad, du skyde, fede, hvad du på, at du vejer nu? Jeg ved godt, hvad jeg vejer. Hvad vejer? Jeg, Altså, min normale vægt... Men, men, hvis du ikke vil have det ud, så bare lige bip, når nej, du nej, siger, nej, nej, Min normale vægt, <laughs> ja. der hvor jeg burde være på, det er 83. Mm -hmm. Jeg øh, vejede 90 for ikke særlig lang tid siden. Okay, men du skulle også tænke på, at jeg er 1,88. Jamen, lad os sige, du vejer 83. Men bro, jeg er tynd. Hvordan skulle du være tynd og veje 90? Jeg altså, det altså, er der rigtig født. Tynd, og så maven den spiser og spil spil så over, bakler mig altså. hele ja, dagen. Ja, og ben her. Ja. Ja, ja. Ben og gødt vejer fuldt ud derude <laughs> og sådan noget. Men, men jeg er kommet ned på... Øh, jeg kommer nu på 83, men det er kommet på søs kun at spille padeltennis. Altså, er du, så, du 83 også, nu? Ja. Okay. Lad os Men... sige, at du skulle kæmpe med mig, så skulle du ned og veje 70. Ja. Du skulle kæmpe på grund af min højde, eller hvad? Nej, på grund af det, du vejer nu, skulle du ned og kæmpe Hvorfor 70 kilo. Hvorfor kan kilo. jeg ikke kæmpe i den der anden klasse? 77 kilo, ja. fordi så dem, du kæmper mod, de kommer til at ligge mellem sådan noget 95, 90, 95 kilo, når de går i bur, så cirka. Ja. Shit. Okay. Shit. Ja. Og det syge er, nu siger jeg, jeg når jeg er out of camp, og jeg er fed, ja. så vejer jeg 78-80, ikke? Ja. Men det synes jeg passer rimelig godt på din højde. Det men år, men se, jeg er ikke engang stor i min vægtklasse. Der nej. er folk, der korter mere. Jeg har hørt om folk, der har korter helt for sådan noget 85 kilo for at komme ned i 66. Ja. Men det er jo guld værd, den der information, hvis det er, at man gerne vil tabe sig jo. Nej. Men det er, fordi, bare, det er nej, nej, nej. bare ikke sundt. Det, ja, fordi det er folk også, hvis de hører med. Man skal ikke gøre det på den her måde, fordi lige så snart... Det, jeg hiver jeg hiver væske, jeg hiver alt, hvad okay, kroppen har, ja, ja, jeg det hiver jeg ud. Jeg dræner ja. min krop fuldstændig. Det er slet ikke sundt overhovedet. Det sunde, det er, hvis man ændrer på sin kost, mm -hmm. og så bare har noget motion. Du skal bare have kalorieunderskud. Ja, kalorieunderskud ja, ja. med noget kost. Kan det passe, at du har øh, samme manager som Khabib har? Yes. Og Justin Gaethje, og Henry Cejudo, og Kamaru Usman. Det er jo sygt vildt, jo. Ja. Altså sådan, mm. Og Mark. oh han har ham også. Shit, mand. Han er, han er jo sådan en, der virkelig rykker, altså... Altså det kan jeg, han er magik, og han får ting til at ske. Hvordan er det kommer i øh... det er jo ret vildt at høre alligevel, synes jeg. Så det kom øh, på bordet, fordi jeg var i Las Vegas sidste år i januar. Mm. Og så øh, har jeg en kammerat, som kæmper i UFC, en der hedder Dan Icke, mm. som arbejder for Ali, samtidig med at han selv kæmper. Og så spurgte jeg dansen, "Hey, hvem er din manager og sådan noget? Hvem?" Fordi jeg synes hans karriere, den er blevet de har gjort et godt stykke arbejde med hans karriere. Og så sagde han, han arbejdede for Ali, øh, så han kunne da lige snakke med Ali og spørge om, han var interesseret. Og så spurgte han Ali, ja, ja, han var interesseret, vi kunne bare, øh, jeg kunne bare ringe til ham. Så sagde jeg til ham, fordi jeg gider ikke det der med at ringe, jeg vil hellere mødes. Ikke? Så sagde jeg, siger, hey, lad os mødes, hvornår har du tid? Og så sagde han, kom til en træning på fredag. Og så mødte jeg op, og vi træner og sådan noget der. Og så sagde han, ja, jeg er Agadio og sådan noget, jeg vil gerne... Øh, jeg okay. Jeg vil gerne være din manager også. Okay. Men han er selv også god til at fight, er han ikke det? Øh, jo, han er sortbælt i Jiu-Jitsu også. Så sådan en han har også haft det på pro-kampe. Okay. men han træner, han træner næsten altid med, når det er, at han øh, er der. Så du har også mødt Khabib? Ja, jeg har mødt Khabib i 2017. 17? Ja. Og hvordan var det? Øh, det var det hele kom på bordet, fordi at vi havde ligget og rullet altså trænede vi i Sudan før, ikke? Der er ham, eller hvad? Nej, mig og en af hans venner. Okay, okay. Og så, ja. En af de, der får de dybe skår i Rusland? Nej, nej, det var Nå, i Las Vegas okay. der. Det var i Las Vegas <laughs> der. Og så bliver jeg ved med at fange ham i den der Japanese necktie, og sådan en jeg er god til. Ja. Og det er Tony Ferguson også rigtig god til. Og det var første eller anden gang, Khabib skulle møde Tony Ferguson. Og så har han gutten der, han sagde, hey mand, du er pissegod til det at Khabib skal møde, uh, Tony, i eller, skal møde Tony, og jeg skal træne med Khabib i morgen. Øhm, kunne du tænke dig at komme forbi og vise ham Og træne med ham mm -hmm. okay. Og så tog vi så Det var et andet gym Maja og og Indre Dennis Vi tog derover Og så var Khabib der med Ali Og så rullede jeg med ham Jeg også rullede med dagen før Og Khabib og Ali lå og trænede på Hvordan man ikke skulle blive fanget i Japanese eller Dars mm -hmm. Og jeg blev ved med at fange ham der Jeg også rullede med øh, dagen før Og de andre i gym, mm, Og, og det er til det, seende, det, er submission, altså, det er så, submission. Ja, det submission. Og så siger ham der, øh, jeg ruller med Dan Farn, siger, hey Khabib, man, please, prøv lige at stoppe hver gang. Jeg prøv lige at se, hvad ham her er gang i, fordi han fanger alt på det her shit. Mm. Og så siger okay, brother, show me what you do. Og så der, der. <laughs> oh, my brother. <laughs> yeah, my brother, show me what you do. Og så gik jeg også, så viser jeg det på, op. på Khabib, viser jeg, hvad det var, at øh, man ligesom skulle gøre for ikke at blive fanget i den, ikke? Og så, du, så sagde han bare tak og var syg flink. Og sådan noget, oh, thank you brother, thank you. Du, du, så var men det bare. Kan, altså, vi fik, vi så fik lidt? desværre ikke rullet. Nej, nej. Jeg ville rigtig gerne have prøvet at, prøve at følge det. Er, fordi jeg, så ville jeg nemlig spørge ham ja. om det der, jeg spurgte i starten, om vejer han bare 150 eller Jamen, hvad? Jamen det fik jeg jo ikke op at, at føle. Men, Sygt men, ja. nok, og han flinker flink og på. er ja, helt flink, altså, helt stille og rullet ned på jorden. Tror du, han kommer tilbage? Jeg tror det faktisk ikke. Fordi ærligt ikke, jeg vil sige sådan her ærlig snak, jeg mister respekt for ham, hvis han kommer tilbage. Du kan ikke. ikke stå der i, i ring og, med din far og sige, my father told me not to, dit der, Fordi han er en af dem, som virkelig virker som sådan en mand af sit ord. Du skal ikke lave dig for showbiz, og han virker virkelig som en, som ikke er der for det showbiz, altså vi snakker. Hvor var kan med bjørn og alt muligt. Altså, sådan. Mm. Jamen jeg tror heller ikke, han kommer tilbage. Jeg tror det ikke. Hvis han skulle have kommet tilbage, så skulle Conor have vundet den her kamp. Ja. Øh, jeg ikke, hvad skal han? Altså, han er, hvad har han mere at bevise? Han er en multi, multi, multimillionær. Han er verdensmester. Han er ubesejret. Han, hans karriere, det er bare den perfekte hvem, historie. Hvem tror du vil give ham den bedste kamp? Michael Chandler. Ja. Michael Chandler, ja. Tidligere Bellator champ han er vicious. Jeg ved ikke, om du så ham i weekenden. Han kender og klokker ham, der Dan Hooker på sådan noget to minutter eller sådan ja. noget. Rigtig eksplosiv dude. Men jeg tror at jeg stadig, Khabib blive... vil... Så du tror, det er en eksplosiv type, der skal mod uh, som stadig kan på gulvet? Jeg tror, at den eneste måde, du kan slå Khabib på, ja. det er, hvis du rammer ham nok om ham heldigt. Wow. Ja. Du kan ikke vinde over Khabib over fem omgange. Det tror jeg simpelthen ikke på. Fordi han, han, han holder så højt et pres og så højt et tempo, at det der er der ikke nogen, der kan holde det der. Du kan kun vinde over ham, tror jeg, hvis du bare lige er heldig at ramme ham på vejen. Det er lange arm. Ja, ja. Nice. Men Chandler har så meget nok af power. Ja, ja, ja. Og han har også ret god brudning. Men jeg tror stadig ikke, han kunne gøre det. Når jeg har sagt det, så ja. skal vi spille det tredje nummer. Fedt. Anden sidste nummer. Og jeg siger egentlig ikke så meget. Jeg tror bare, jeg spiller det. Er du klar? Ja. Cheese! er du dum i bange Og så siger han du til mig, det vidste jeg faktisk ikke engang. Det havde været meget sejt, hvis jeg havde vidst det, mm. men det var den første sang, du gik ind til. Ja, yeah, i min, der, der jeg jo UFC-debut en gang, der gik jeg ind til den der. Det er rimelig god shit sans fra mig, tænker jeg. Ja, ja, ja. Men uh, så siger han i sangen Stavs P, hvilket vers, du ikke er så vild med, jeg er. jeg er meget vild med Stavs P's vers. Stavs vers, hvor han siger, and then I mention guns from Red Dead Redemption. Mm. Og du har udtalt, at Red Dead Redemption er lortespil, og det er det kraftedme, ikke, man? Hvor, hvor, hvor fanden det er, det? det? Det er det ikke, bro. Du har sagt, ja, det var bare sådan et spil, man ridder bare med hest hele tiden. Ja, yeah, det er Bro, Red Dead Redemption 2 er, et det sygeste spil, okay? Lort. Bro, når jeg spiller det ikke, det er ligesom sådan... Det minder mig om min barndom i Montenegro, var, hvor at jeg har på en hest uden sadel, uden noget, bare op i bjergene alene, sådan der som 10 år eller sådan bare hoppe op på en hest. Med øh, morfar. men AK på ryggen. Nej, ikke no, AK, no, det var no. ikke godt. det var, der var, var der nogle... Nej, det var sådan nogle rifler, man skyder yeah. op i luften til prøller på sådan noget, ikke? Hvor, hvor i Montenegro? Øh, det er bare landsby. Nå, det okay, var, det er godt, ja, tæt på noget, der hedder Berane. Det var, ja, jamen, men jeg ja, har været der jeg par gange. Ja, det, yeah. yeah, det skal jeg til at spørge dig om. Yeah. Hvad hedder det? Men uh, Red Dead Redemption er et rigtig godt spil, mm. Mads, okay? Ja, yeah, det får du mig ikke kaldt til at sige. Ellers jeg kalde dig Mads, som det gør i USA. <laughs> Mads, very good fighter. <laughs> Wasn't sådan, bro, det hedder ikke Mads. <laughs> sådan er det. Får du ikke trip over det nogle gange? Jeg tænker ikke over det no, mere. Okay. Jeg kunne bare sige, at de er amerikanere, men de elsker bare at udtale alt forkert, yeah. som ikke er amerikansk. Det gør vi nok også, når vi snakker engelsk, ikke? Føler du egentlig det der Bellator, at det er lidt mindre show og mere? Nej, altså det er også stort show, et ja, kæmpe okay. stort show. Men jeg synes det er, altså jeg er mega glad for at være i Bellator. Mm. Ikke? Uh, ja, det er måske ikke lige så kendt i Danmark, mm -hmm. men det skal nok komme. Kan man se det nogle steder? Det er gratis på YouTube. Bare sådan der? Du kan se min sidste kamp gratis på YouTube. Okay, ja. vildt nok. Det Bellator 248, første kamp der popper op. Det er min kamp. Slasker du? Fuldstændig. Tre minutter. Ah, sådan <laughs> <det> <man. laughs> Så der. Det er fucking nice. Uh, vi har snakket meget om mentale ting og sådan mm. noget. Ikke? Uh, det mentale ting i alle slags sport fylder jo selvfølgelig meget. Det er den meget fysisk sport. Men hvor, på, hvor meget rætter det den mentale aspekt? Det hele. Det hele? Ja, stort set. 95 procent. Hvad med alt det op til? Alt det der weight in, trash det, det talk, alt det der, betyder der så meget? Det er også mentalt. Alt det der det med, der med vægten går godt, yeah. det er også mentalt. Jeg ligger ikke så meget i det der med, når man står over overfor hinanden. Jeg prøver altså at køre helt kold roser. Ja. Sig hvad du vil. Jeg prøver. Jeg tænker altså på, hver tegn på aggression og sådan noget der, det er tegn på svaghed. Ja. Så jeg prøver altså bare at være, være rolig og sådan noget. Ikke? Det betyder ikke så meget, men... Ja, hele kampen, det er mental battle, men så når du også står i omklædningsrummet, så er det også mentalt. Når du skal op i buret, og du skal holde dig til planen, det er også mentalt. At mm. du ikke bare får en på skallen, og så åh, begynder åh. at svinge, eller, eller... bare tænker, åh fuck, jeg har ikke lyst til at være her. Det er hele er mental, ikke? Øh, fordi at det er lige meget, hvor godt et jab du slår, eller hvor hurtigt du er. Det er, det er vi er alle sammen trætte på et eller andet tidspunkt i kampen, og så er det hvem, der kan hanke op i sine balls og, og æde sig selv, der vinder. Okay, ja. men også taktisk tænker jeg, mentalt er du helt hjernedødt. Ja, ja, det er det. For du kan jo godt nå at change gameplanen lige pludselig, hvis du ser noget selv. Ja, sådan en kamp havde jeg faktisk ikke den her kamp, men sidste kamp igen, mm. øh, hvor jeg skulle forsvare min Cage Warriors-titel der. Og så, så kæmpede jeg mod en gut, som var rigtig god stående, så han ud til. Og så tænkte jeg, fuck det, jeg går bare ind og tager ham ned hurtigt, hurtigt. Men så kom jeg ind og clinched, mm -hmm. og så var det bare ligesom at få fat i Donkey Kong, ikke? Jeg mm. tænkte fuck, man. hvis jeg skal tage ham med nu, så kommer jeg til at bruge rigtig mange kræfter i forhold til det udbytte, jeg nok får ud af det, fordi han er nok god til at pop op igen. Man, man har aldrig sådan nogle Undskyld, jeg afbryder, men, man har aldrig sådan nogle gange. Jo, mod dem, man skal møde. Så man, nej, nej, fordi så, det, det. kan du ikke. Ja, okay. Men så ham det giver der, god mening. Ham der, han var rigtig stærk, og jeg tænkte det der med, at hvis jeg skal tage ham med noget, så. Kommer det til at koste for mange kræfter i forhold til, hvad for et udbytte, jeg får ud af det? Så jeg okay, så piser jeg ham bare op stående. Og så når han ligesom fuck op, overrækker efter mig eller sparker, så tager jeg ham ned. Mm -hmm. Eller giver mig en og tager ham ned. Ikke? Ja, okay. Så man kan godt få sådan en change of plans hurtigt. Bliver coach så glad, eller hvad? Ja, ja, ja. De, de, vi plejer altid at gå ind med sådan en rimelig frit mindset, ja. prøve ham af, lige se, hvad, hvad giver han, og sådan noget der. Mm. Øh, selvfølgelig, hvis det er, at man skal mod en eller anden, der er otte gange verdensmester i streg øh, i øh, boksning, så kan det godt være, at du bare tænker, fuck det, jeg skal bare hænge på må have ham og yeah. ham ned. Ikke? Men ellers så prøver man at gå ind med sådan en rimelig frit mindset, have okay. nogenlunde en plan, men planen kan altid ændres. Som Tyson sagde, everybody got a plan until they get a punch in the mouth. Ja, så... det er en meget kendt quote. Yeah, yeah. Indtil de får den, så er yeah. planen puh. Yeah. Uh, nu har jeg haft mange forskellige atleter herinde. Alt fra uh, OL-svømning, uh, hedder det, Pernille Blum og Sigel ja. Noget jeg kom i tanke om, da jeg interviewede Pernille Blum, som er svømmer, det var, at jeg har jo været meget i fodboldverdenen. Og når du er fodboldspiller så er du ansat i en fodboldklub, og den fodboldklub har mange penge, og du får bare løn. Hvad for nogle indtjeningskilder er der? Yeah. Så Altså bare MMA? Ja, yes, for dig for eksempel. Um, hvis vi bare tager Så der. når du kæmper, du bliver kun betalt hver gang, du kæmper. Så du får for at kæmpe. Du får ikke, du får ikke for andet. Så kan du godt få sponsorater, hvis du også vil, men det er meget svært her i Danmark med MMA. Det kan jeg forestille mig. Ja, og så afhængig du hvis du vinder... Mm så får du et beløb. Hvis mm -hmm. du taber, så får du et andet beløb. Mm -hmm. Så det afhænger af det. Så er der sponsorater, men mig personligt, indimellem min mine kampe, så hjælper jeg udsatte unge. Mm -hmm. ja. Okay, så du har noget arbejde ved siden af. Ja, en gang imellem. Ja, fordi det er også det, jeg tænker, fordi det er ikke så udbredt i Danmark, at der kan være penge i det på den der måde. Men hvilke det er irriterende på en eller anden måde. Forstår Fordi, altså sådan, sådan... er det med mange sportsgrene jo. Ja, det er det. Jeg, ved, jeg har mange øh, tæt på mig, der spiller basket. Mm. Du ved, og dansbasket, du ved... Ja, toppen er toppen, så du var fuld, men så er der også nogen, der arbejder ved siden af dit de, der. Jeg synes bare, det er ærgerligt, fordi du ved folk er fucking gode til det, de laver. Og det er sådan at det, det burde ikke være sådan, at de skal arbejde ved siden af at lave mm. et eller andet, for de skal bare gå all in, hvor der strøm og sådan Men det er ret interessant, at jeg nødt til spørge de om det, fordi jeg kan godt forestille mig nemlig, at det er svært. Fordi som fodboldspiller, du, du spiller i en fodboldklub, du får en løn, eller, eller som whatever eller andet, og der er bare det der svømning, måske MMA og nogle andre sportsgrene, hvor det ikke er en, en klub, en mm. hold. Det, øh, hvad tænker du, man kunne gøre for at få flere? Er, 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 er der nogen, der overhovedet tænker i de baner sådan, okay, hvad med, hvis vi selv laver vores egen turnering? Nej, Nå, mener yes du og heller, eller, MMA? Yeah, ja, eller? Nej, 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 I Danmark? Nej, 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 nej. Det, kom, det kommer slet ikke til at fungere. Nej. Overhovedet ikke. Jeg ved, der er nogen, der har lavet turneringer, altså stævner i Danmark. Ja. Og det har været okay, men du kommer slet ikke op at tjene, som du gør i UFC, eller Bellator eller PFL. Ja. Eller whatever. Så det bedste, man kan gøre, det er bare at gå out der og bare fucking name for yourself. Og bare ud og hakke folk. Er, og så altså, Gå længere og længere op, ja, hvor det ja. bliver sjovere præmier og sådan noget. Præcis. præcis. Og jo mere ja. du vinder, jo mere tjener du også, ikke? I, klart. Men jeg kan også godt forestille mig, at det er psykosvært at skaffe sponsorater, fordi det er sådan lidt... For nogle af de store brands vil det være niche jo. Og de brands, som, så, som passer en til en til det, du laver, de er ikke store finansielt. Præcis. Så hvis du har en, en shop, for eksempel en webshop med kampudstyr og sådan noget, mm. så kan jeg godt være, at han, men han kan jo ikke... Det Nej, investere. kan I bare betale om måneden. Nej, det, det er så rigtigt. du kan leve af det, du ved, og sådan noget. Ikke? Men jeg føler også, at, at danske, sådan, øh, hvad siger man, dem, der kunne være potentielle sponsorer, de er bange for at prøve noget nyt. Ja. Det er altid de der, øh, hvad fanden kan jeg, suppesteg, is, sportsgren, de vil badminton, ja. svømning, ja. Øh, ja. det er håndbold. Det er, jo, det er jo også en farlig sport, jo. Ja, ja. Men... Altså for nogen. Altså, jeg ja, ser jo at direkte som en sport. Ja, ja. Det er interessant. Det er teknisk, det er mentalt, det er fysisk. Det er vildt, at du skal træne så lang tid. Det har jeg sagt tidligere i podcasten. Jeg synes, noget af det vildeste det er, at du træner så meget til en kamp. Mm, helt vildt. Det, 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 det jeg synes der er jeg er meget interessant. Jeg tror også, det er fordi, at mange af dem tror, at vi er sådan nogle tosser. Og det kan godt være, at der ja. er mange, der ser og nu og tænker, ja, du er en tosser. Men så prøv jeg sætte, jeg snakke snakket med, med Damir, eller med Dalby, eller med Joachim Christensen, eller med Mark O. Oh, øh, vi er alle sammen helt stille og rolige øh, gutter, der bare passer vores træning. Så kan jeg trøste dig og sige, med at der er med 100% garanti fodboldspillere med længder, der er meget dummere og meget mere tomme end UFC der tror jeg. 100. Det siger men, jeg bare, og jeg arbejder men, med fodbold. Sorry men, to say de har ikke den der, øh, de har ikke den der øh, på, på, sig med, at ah, men I slås, og I er bare sådan nogle typer. Og sådan noget. De spiller bare fodbold, så ja. det kan godt være, at du er dum, men du, ja, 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 ja. det er bare fredelig sport, ikke? grunden til at jeg spørger dig om alle de her ting, fordi det er en aspekt, jeg synes er meget interessant. Du var hele forretningsdelen omkring sport og hele den her sponsorat og alle de her forskellige ting. Fordi jeg synes, at der burde jo være en eller anden, eller nogen, så i Danmark eller andre steder, som begynder at udtænke, ligesom de gør i alle mulige andre brancher, nogle nye måder at få tingene til at rulle bedre på finansielt. Hmm. Så det kan godt være, at det ikke er turneringer, så, men så... Jamen, der, der er heller ikke nogen... Jeg vil jo personligt vil jeg aldrig nogensinde prøve at komme... Altså, at kæmpe i Danmark. Ved du, hvad jeg mener? Ja. Yeah. Jeg vil aldrig give at være ham. Og det tror jeg, at der er mange af de andre... Mm. Jeg tror, at jeg kan skære os over en kamp. Jeg tror jeg sgu heller ikke, der er nogen af de andre danskere, der vil sådan... Hey, nu starter vi lige et stævne her, og vi skal nok kæmpe sådan der og få små penge, indtil det begynder at tjene. Der er der ikke nogen af os, der, der vil. Yeah. Øh, jeg tror, dem, der er sådan UFC, Bellator her i Danmark, der er der, vi, vi er sgu rimelig godt stillet. Mm. Uh, jeg tror også, mange, de tager et arbejde ved siden af, sådan for ikke hele tiden at skulle tænke på kampsport, for at også at få lidt andet liv. for mm. Fordi ellers så er det bare, stå op, gå til træning, gå hjem, tage en lur, spise, gå til træning, gå hjem, sov. Hvor meget træner du? To gange om ugen, seks gange om... Nej, to gange om dagen, seks gange om ugen. Oh. Bortset fra lørdag, der træner jeg kun én gang. Men ellers så to gange om dagen. Træner meget. Ja. Men okay. hvad med sådan noget med, at for eksempel to gode venner, ja. der træner rigtigt, til spare, de skal ind her en kamp, sådan der, ikke? Det er så sjældent, det sker. Er det ikke svært så? At du ligesom, Det kommer ikke til at ske. Det, det kommer ikke meget, til det at ske. Jeg ved, der er mange, der har det sådan. Sådan vil jeg også personligt altså, jeg vil ikke kunne gå ind i et bur og slås med min bror? Nej. Forstår men det, det, var, det, det, men det, være. det er også noget andet, når det er en, en ja, ja. familiemedlem. Men jeg ved, der er mange, der har det sådan der hvis de træner i klub sammen og sådan noget der, så vil man ikke møde hinanden, med mindre at det er om Bellator verdensmestertitlen, eller PFL, du, der kan du vinde ja, en million dollars, det? hvis det er, at du... Hvorfor er det så? Hvorfor skulle man? Altså, det, bringer, det kan bringe dårlig stemning i klubben, og hvorfor? Altså, men I sparer jo. Ja, men det men er ikke det så går det samme. man ikke all in. Det gør man, men ikke på samme måde. Okay. Ja. Hvor er forskellen? Handskerne er større, når vi sparer. Ja. Vi har benskinner på, når vi sparer. Øh, man kører som regel, så kører jeg en runde med dig, og så en runde med en anden, og så videre, oh, og så videre. Ja. Så lidt overfladisk. ja, og så man brager ikke 100% igennem til hovedet. Hvad det, så, hvis der er en, der brager? Ja, enten så er der <laughs> en, der beder om, så er der enten en træner, der siger, hey, skru lige ned, ja. eller også så får de bare tilbage samme skuff. Okay. Ja. Nice. Ja. Det er ligesom i fodbold, du træner jo. Hvis ja. der er en, der flæsker igennem, så er ja. enten får den tilbage, eller så er der en, der siger, hey, det er for meget. Det ja, der. Ja, ja. Mm. Jamen, jeg, er, altså, det er sjovt med sådan, testosteron og sådan noget. Det var en tanke, der ja. popper op. Sådan, ja, jeg går ind og kæmper og sådan noget. Ja. Men jeg er en fucking tøsedreng, når det kommer til så mange andre ting. Ja. Jeg vil skide i bukserne. Jeg vil ja. bukserne, når jeg skal flyve. Så ja. Sidder og beder nærmest græder, når der ja, okay, skal det gør jeg for slet Nej, øh, hvad altså, jeg, jeg har ikke 1% bange nej, i en fly. Altså, fly. Jeg er Jeg kan slet ikke have sådan noget der. Er det altså, rigtigt? Jeg er overhovedet ikke. Men er det ikke sygt grinerne? Jeg, tror jeg kan slet ikke. det der med... Jeg kan slet, slet ikke have sådan noget Aha. der. Jeg er totalt paranoid. Men, men er sådan noget som, som mental health og, og, og sådan noget med sårbarhed og alle de der ting et tabu i, i den branche? Nej, ikke mere. Ikke mere? Nej, det føler jeg ikke. Havde det været for 10-15 år siden, ja. Mm -hmm. Men jeg føler faktisk, at det er meget det er noget, det folk øh, snakker med hinanden rigtig, rigtig meget om. Okay. Øh, ja. Fordi for eksempel Parlo der, som jeg nævnte, hans curse der har været min blessing. Yeah, yeah. Han fungerer næsten lige så meget som sportspsykolog for mig, yeah. som han gør som træner. Vi sidder og snakker om, hvad der går igennem ens hoved, tanker og hvordan mm -hmm. man kan kigge på det forskellige perspektiver og dit og der. Men men så går du jo op i de der ting sådan der, det du... Ja, men det kan også være, at ja, jeg går op i de der yeah. ting, fordi jeg føler også nogle gange op i jerntænker selvom jeg måske ikke fremstår som en tænker, jeg er sådan en type, at hvis folk siger noget til mig, så skal jeg gå og tænke over det i flere dage. Mm -hmm. øh, og nogle gange kan jeg blive helt sindssygt at tænke så meget over ting, at derfor så, så, bruger jeg, så går jeg ind og ser en eller anden vis, så kan det være, at der er et eller andet Kim Boy, han popper op ja, ja. og siger, nå ja, det kan, det kan jeg sgu da bruge, sådan der. Ja, ja, ja. Ja. Mads. ja. Det er faktisk også rigtig fedt at have dig, herinde. Ja, det Jeg synes, fedt, øh, <laughs> vi har talt meget mere om UFC og alt muligt, øh, og sporten, og, og altså ikke så meget dig, du var god til at dodge lidt, men jeg har også heller ikke været god nok til at gå ind i dybden med, med dig og Husum og, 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 mm. du ved, og alle de her ting og sådan noget. Og der er nogle ting, som øh, man holder lidt igen med, men så er, der, er du meget ærlig og meget om. Øh, har du egentlig tænkt, at dig selv nogle gange, sådan, hvorfor gør du det her? Altså, sådan... altså hvorfor jeg kæmper, ja. det spørger jeg mig selv om hver gang, jeg ja. står i omklædningsrummet og skal tjekke ud og tænke, hvor fuck gør ja. jeg det her? Fordi det er fedt, og jeg ved ikke, jeg føler det... Du må gerne det, have til. Ja, men det, det er svært svært fed, Det Fedt, fedt, det synes faktisk... sådan, der er mange ting, der er fedt, bro. Det er også fedt at buse og sådan noget. Det var. Ja, det ved jeg ikke. <laughs> Nej, men det, det forstår mig. Jeg ved jeg ved ikke, hvorfor, og det lyder åndssvagt, men jeg føler, at det er en essentiel del af sit liv, og det er at være mand... Mm. Ved at kunne gå ind, og jeg lyder som om, jeg bare er fra 1840 eller sådan noget ja. der. Men det der med at bare kunne gå ind mano i mano og bare trykke den af. Den ting ved ja. at fejde og alle de her ting og sådan noget, du det her med, det er en ting, som gør sådan, at du føler, jo, du Det er mening med liv. Ja, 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 ja. For mig. Præcis. Præcis. Det nogen har mening med livet ved at sidde og spille Counter-Strike. Ja. Jeg ville ønske, det var mig nogle gange. Ja, <laughs> det var også hyggeligt. Ja. Eller whatever. Ja. Jamen, det giver hva, god hva, Altså, jeg har sådan, hvad... Altså, for mig er det her Mening med mit liv mm. Men hvad end der gør folk glade Så længe de Generer Eller gør andre ondt Så mm. hvad end der gør dig glad Så Go for det. Hvad skal fremtiden byde på? Du er jo kun 26 Ja jeg vil gerne øh, i, I år vil jeg gerne have Jeg tror det er Rigtig ambitiøst At satse på tre kampe På grund af alt det her corona Der er. Men to kampe vil jeg i hvert fald Gerne have i år ikke? Ja øh, Jeg er ret sikker på At det bliver USA også Ja Ja, ja det er en kamp ad gangen gå ind og performe og blive ved med at smaske og gå ind og performe så kan de ikke den her en det der title shot på et tidspunkt ja, ja. Hvad, hvad gør du godt hvad fungerer godt for dig for tiden både på, øh, på øh, sprogsiddel men også ude for livet men også hvad skal vi blive bedre til Æf, jeg ved sgu ikke men øh, det er jo en hård tid også selvfølgelig ja yeah. det, det er en underlig tid jeg ved ikke, hvad fanden jeg lige skal blive bedre til. Jeg tror bare, jeg går og sover rundt i mit eget hoved. Ja. Kom lidt ud. Er det ikke svært at motivere sig selv til at træne? Nej, jeg elsker at træne. Kan du ikke lige give mig noget af det der, jeg elsker at træne? Jamen, det er jo... Prøv at, hvis jeg hvis det ikke var kampsport, jeg trænede, mm. så ville jeg overhovedet ikke træne. Jeg hader at løbe. Jeg vil hellere brændemærkes på min cooler, end jeg vil løbe en tur. Så jeg hader at løbe. Okay? Det der med at gå i fitnesscenter glem det, jeg hader det, yeah. men, men at bryde med nogen, at bokse med nogen, og alt yeah. det, det er mega sjovt. Yeah. Der tænker du slet ikke over, at du, mm -hmm. at du træner. Der kunne jeg forestille mig, at du for eksempel vil have det på samme måde, hvis du spiller fodbold. Så tænker du heller ikke over, nej, at du laver noget. Yeah, det er yeah. bare sjov, hygge yeah, yeah. med gutterne. Har mm. det er det samme? Jeg har det også lidt sådan, i dag, i forhold til det der med at træne og sådan noget, yeah. der er gået lidt for meget, mod i den med at være helt i form og sådan noget. Har ja. man sund og rask, så skulle lige meget, hvad man vejer, og hvordan kroppen ser ud, og ja. whatever. Har man det godt, så tæt det, der betyder noget. Hvad hedder det? Husk du også at hygge dig, imens du laver alt det her? Jeg laver ikke andet end at hygge ja. Dig. Ja, jeg ja, er ja, totalt ja, da, du, Der er jo altid et mål, jo, som du siger, at du gerne have to kampe, en, en kamp og sådan noget. Altså, men igen, tilbage til ham, Parlo, der. Ja. Øh, han siger også, altså, husk nu, lad nu være med hele tiden, og bare åh, gå op i, hvad du spiser og sådan noget. Bare hyg dig ind imellem dine kampe, for ellers så bliver du syg i roen, ja. hvis det er, at du hele tiden skal tænke kamp for kamp for kamp for det. Ja. Stresser man sig selv op. Det er meget vigtigt for mig at hygge mig og se mine venner. Så og... kan forestille mig, at du også hygger dig rigtig meget i dit arbejde ved siden af. Ja, det er sjovt. Ja, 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 det er sjovt. Ja. Jeg har selv været mentor engang ja, ja. på et tidspunkt. Det var meget underholdende. Altså, sådan, du, man gør en god ting, og det er vigtigt, og det, du, man kan mærke det givende, og man kan mærke, at man er tilbage. Mm. Men det er også sjovt, fordi der, der sker bare nogle andre ting, altså, sådan, ja, ja. End, end hvad man er vant til. Ja, det er stille og roligt. Det ja. er det bare ligesom at holde styr på, hvad kan man sige, ja, det, en, der ikke kan finde ud af at sige nej, eller whatever, ja, ja, ja. du bare tage de gode valg for dem. Eller hvad, man siger, ikke? Hvornår skulle du på date med Chris? <laughs> jeg tager fisk på dig. Med. Skal du bedate med mit venstre <laughs> Hvad hedder det? Det har været rigtig hyggeligt, Mads. Fedt, det har været en ja, fornøjelse at have dig med herinde. Øh, fedt, at øh, det bare afspejler en til en, sådan som jeg også følte, du var. Nu har vi aldrig fedt. mødt hinanden. Mange af dem, jeg faktisk interviewer for det meste, har jeg faktisk på en eller anden måde mødt, eller kender lidt, eller et eller andet. Mm. Og det er sådan altid svært på en eller anden måde at se folk, og er de så sådan? Mm. Eller, du altså, når nogle er slet ikke sådan, som de er. Og du ved... Det er sjovt, det der her. Ja. Yeah. Det er også der noget, jeg tænker, oh, sorry, jeg men Nej, sådan, fordi jeg, jeg har også mødt folk, der måske har set mig snakke efter et interview ved en kamp, yeah. og whatever, som tror jeg er totalt røvhul, fordi jeg har sagt yeah. lidt flabet ting yeah, efter yeah. en kamp, og så, tror de, så finder du ud af, at man er slet ikke sådan der. Yeah. Det er også begyndt at sige til mig selv, når jeg ser en eller anden, som jeg tænker, fuck ham, yeah, han virker man som, man er som en man er også selv hurtig til at lave den Præcis, der. Præcis. Når yeah. jeg ser en sådan, fuck ham, han mm -hmm. virker som en bums. Yeah. Og så møder man ham i virkeligheden, og så er han bare den flinkeste. Mm. Så er det bare... Yeah, så skal man også selv kigge ind af en gang imellem. Præcis, for det, det er som du selv siger, man er ja. bare nogle gange hurtigt til at sidde og se et eller andet, og bare du ved, ikke? Ja. Men uh, der kan være mange grunde til, at folk er på den ene eller den anden eller den anden tredje. Men noget, der har været meget sygt grænseoverskridende for mig i den her podcast, er jo, at altså, bro, jeg, altså, det er et afsnit, og jeg deler meget af mig selv, og, sådan, og nogle gange har jeg bare sagt ting, hvor jeg sådan, oh, shit, oh fuck, ringet til sagt bagefter, sådan, skal det med? Ja. Så siger han, ja, selvfølgelig skal det med, det er nice, du er åben, du er ligesom. jo, men det puh, så siger okay, men hvem er der en anden, der hører det, der har det sådan, som du har det? Og han kan bruge det, og han siger, okay, du som jeg har fulgt i 10 år eller eller andet, også har det sådan. Så kan du være med til at ændre en persons du holdning af liv eller mm. eller andet. Og det var der, hvor, jeg gik, det, hvor det gik op for mig, at når du også renser dig selv og, og siger det åbent, så har du renset det, du har inde i. Mm -hmm. Forstår du, hvor jeg vil hen med sind? det? Så er det ude, så er det yeah. ikke fri, så er det ikke... Ja, jeg bruger altid den samme, den der eminem du. Eminem, der går op og skal battle, og så siger til ham der, jo, jeg ja min mor de, da, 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 ja, ja, ja. hvad vil du sige til mig? Ja. Og så skal ham der stå der, uh, jeg kan ikke sige noget. Fordi du er allerede alene med alt det, du selv ved om dig selv. Mm. Både på godt og ondt, ikke? Ja. Yeah. Ja. Stabilitet. Har du fundet dig selv endnu? Ja, det ved jeg sgu ikke det, vil nok, det, jeg... vil nok, sige nej. Det vil ja. nok betyde nej, ikke? Hvis, ja. om jeg har fundet mig selv. Kunne jeg, du, føler jeg sagde til dig, at jeg er 32, du er 26, hvor jeg sagde, at da jeg var 28 først, ja. der følte jeg sådan, der fandt jeg mig selv. Og så er der nogen, der er 40-50, der ikke har fundet sig selv endnu. Jeg føler faktisk, at noget af det, der har været allermest med i processen om at sådan, ligesom blive lidt mere voksen oven i hovedet og sådan noget, det var faktisk, der jeg blev smidt ud af UFC. Ja? Ja. Hvorfor blev du egentlig det? Var det bare... Jeg ved det stadig ikke. Nej. Nej. Jeg ved det stadig ikke. Der er øh. ikke været... Når man ikke Nej, du får med... bare et brev, ja? når du er fyret. Vi ses. <laughs> okay. Ja. Men, men det kan da også godt mærke, at det er noget, der måske også har irriteret dig. Ja, det gør det, men det er også sådan... Det det. Det kan man ikke græde over, du er videre. Mm. Bare flere kampe. Man ja, kan altid ja. rejse sig, ikke? Mm. Men øh, ja, sådan, hvor man troede, måske har været lidt for naiv og sådan noget, omkring nogle ting og troede, hvordan tingene fungerede, som de ikke har fungeret, og så mm. må man ændre på nogle ting op i hovedet på sig selv osv. Mm. Jeg tror meget det der, jeg har været fokuseret på, jeg har været meget resultatorienteret. Ja. Og det kan godt fuck en op fuldstændig. Mm -hmm. fordi, og det passer perfekt til den her podcast, for det hele handler om rejsen, det hele, yeah. handler, det hele handler om, når jeg går ind og kæmper, så ved jeg, og sådan er det i kampsport ofte, ham der performer, det er ham der vinder højst sandsynligt. Så jeg kan ikke fokusere på at vinde, for jeg kan stadig godt performe, og så hvad hedder det nu, er der en, der svinger, selvom jeg er helt foran, bam, så ligger der. Det er der ikke noget at gøre noget ved, men performe jeg. Kom mass ind i det bur, som masser skal være. Ja, det er det, det handler om. Gør jeg det, så skal det helt nok gå, som jeg gerne vil have det. Og hvis ikke det gør, så, så kan jeg ikke gøre noget ved det, så er det bare sådan, det er. Men jeg performede stadig. Så jeg kan ikke fokusere på, at oh, jeg skal vinde, jeg skal vinde, jeg skal vinde. Det skal nok komme. Mm. Men bare gå ind og performe. Fokusere på forbe altså forbered ikke fordi jeg ikke fokuserer på forberedelserne ordentligt før, mm. men sådan fokuserer også lidt på at nyde det måske. Mm. Ja. Nice. Det var Så faktisk bare... rigtig vigtigt, det du sagde. Ja. Fordi at, uh, det er det, podcasten handler om. Så jeg håber, ja. du nåede det. Jo tak, det var fedt mand. Tak fordi du måtte Ja, yeah, men altså, jeg har virkelig glædet mig til det. Jeg har virkelig fået rigtig meget ud af det. Jeg glæder Hvorfor? mig til at høre podcasten igen. Ja. Du har også en sang med. Du har den gode gamle The Game med. The Game, ja. ja. Stainless. Men det er så noget af hans nye, ikke? Fra det der Born to Rap-album. Ja. Det så er... Jeg tror, det er hans nyeste album. Stainless med Anderson. Pack, pack. Det er sjovt. Første jeg ikke, gang jeg, jeg hørte det der med det nummer, så tænkte jeg sådan, hvad, hvad er det der for noget lort? Okay, ja. Men så er det bare vokset på mig vokset og vokset på mig. Og det, det første, man lægger mærke til, det er, at han har samlet fra en anden sang, ikke? Yeah. ja, ja jeg synes, den er fed. Jeg synes, han har nogle fede værste Game. Lad os høre den. Det værste ja. jeg, har, jeg, er rigtig stor The Game-fan. Jeg har også mødt ham to gange yeah. og alt muligt. Jeg har set nærmest nogle koncerter i Danmark og sådan noget. Men jeg, jeg ved det ikke, det album har jeg ikke rigtig lyttet til. Så lad os lige høre. Og så glemte du den der 50 Story. Den tager vi en anden dag. Den tager vi. Skal vi, skal vi have 50 Story? Nej, Blah, skal vi fuck. skal spille story. Men du får den off-camera. Jeg har ja. også med 50 Cent. Men den får du off-camera. Let's go. Tak for i dag. Tak, mand.